Vigga Morgenstjernes dagbog, kapitel 1. Kære dagbog, er det ikke sådan, man skriver? Jeg havde aldrig troet, at jeg skulle til at føre dagbog, eller hvad det hedder. Det er sådan noget, du der to kunne finde på, hende som altid sidder på sit værelse om aftenen og græder. Det lyder som en slags mærkelig musik, der godt kunne flyde ud af et svagt oplyst øde telt midt under en endnu ødere ørkennat. Jeg ved ikke, hvor meget jeg tør skrive på dine hvide sider. Jeg kender dig jo ikke endnu. Tænk, hvis nogen læser det. Jeg vil dø af skam. Men livet er blevet så ledt, og jeg aner ikke, hvem jeg ellers skal sige det grimme til. Alle er imod mig. Selv Tiger, min gamle bamse, der bare sidder og stiger, som om han er helt tom, når jeg prøver at fortælle ham noget. Jeg plejede ellers at snakke med Tiger om alt, men han er så gammel nu og kan ikke huske fra knurhår til pote. Og desuden er det totalt pattet at betro sig til en bamse. Nå, men for et par dage siden kommer jeg ind i klassen og mærker lige efter, om der er nogen, der er havnet i rød zone, for det giver altid sådan et sjovt lille gys lige midt i maven. Der var ingen, og det plejer der heller ikke. De fleste holder ikke mere end et par uger, hvis først de er blevet røde, og jeg har aldrig set nogen rykke bare op i gul igen. Jeg går hen til de andre guller, som jeg altid gør, og sørger for at have min gode smil på, det som laver små stjerner i kanten. De siger hej, som de plejer, og siger det, som os, der går sammen, nu plejer at sige til hinanden, mens vi viser vores bedste grimasser og udtryk, men jeg kan mærke, at der er noget galt. Det er så ledt. Jeg smiler alt, hvad jeg kan, mens jeg mærker, som jeg aldrig har mærket før. Jeg laver en af mine bedste gyldne håndbevægelser og slår en total overskudslatter op, men min mave siger, at jeg er blevet grøn. Grøn! Hvis det så bare var turkis, for det er min yndlingsfarve og nærmest mere værd end guld. Næsten stod og glodede lige på mig med sine store øjne, som jeg aldrig er helt sikker på, hvad foregår bag. Mine kinder brænder, som om jeg faldt i søvn på stranden en af de dage, hvor solen skinner ned over sandet, så det bliver alt for varmt. Hele klassen stiger, selv Irse, der ellers aldrig hæver blikket. Det er jeg sikker på, de gør. Heldigvis kommer Furea ind, og så skal vi have vangsk. I frikvarteret spurgte Felix ikke engang, om der var noget i vejen, selvom jeg sukkede ham masser af signaler. Han fjollede bare rundt med de andre i anden overklasse, som han plejer. Nogle gange spørger jeg mig selv, om det overhovedet kan betale sig at være fast med den dreng, for selvom han er køn som en håndtaske og har langt og krøllet hår i den der farve, som det der metal, man laver statuer af, og alle andre er vilde med ham, og især misundelige, og kredser om ham som kraver, der vil napse en rosin, så kan han ikke finde ud af noget som helst, og slet ikke tie stille med det, som jeg siger, han ikke skal sige noget om til andre, og jeg skal hele tiden få hans hænder til at holde op med at pille ved steder, de ikke har noget at gøre på mig. Men vi er godt nok flotte sammen. Da jeg endelig kommer hjem, er jeg så fra den, at jeg prøver at tage min blokfløjte frem. Det er meget længe siden jeg sidst har spillet, og mundstykket føles underligt på læberne. Jeg prøver at spille noget af det svære Van Vamlex, som jeg var så god til engang, men bliver hurtigt forpustet. Det lyder som en solsort, der kun har én tone at synge om vinter. Dagbog, jeg har lyst til at skrive nogle rigtig grimme ord, men dine sider er så hvide. Jeg har en blokfløjte, nogen blæser alt for hårdt i, så det viner i hjernen og sprøjter hagen til med tynd spyt. Selvom det at skrive det måske gør det virkeligt, så er jeg nødt til at få den snorende frygt, som holder mig vågen nu ud. Hvad nu, hvis jeg ikke bliver inviteret? Jeg har aldrig prøvet at tænke sådan før, og det er lige som at komme til at sluge et bolsje, der er alt for stort til halsen, eller løfte noget tungt, som en der lige så godt kunne have taget. Det er en forfrygtelig tanke, men nu står den der. Jeg falder aldrig i søvn igen. Vigga Morgenstjernes dagbog, kapitel 2. Kære dagbog, havmågen er der igen, lige uden for mit vindue. Den dykker og stiger højt på himlen, som om blæsten af bølger, den flyder på. Nogle gange står den stille eller glider rundt i bløde buer, eller også hakker den sig stejlt op for så at styrte næsten lodret ned, så det suger i min mave. Tænk at være så fri.
Den har ikke brug for penge. Undskyld, midler. Solvej retter mig hele tiden. Det hedder ikke penge, det hedder midler, Vigga. Lad nu være med at være så billig, Vigga. Hvad, bliver hun ved. Og nyt, og nogen at gå med. Den kan bare flyve, hvor den vil. Men måske driller mågerne hinanden med, hvor godt de flyver. Det er ikke til at vide, for jeg er ikke en måge. Jeg er bare en stakkels pige. Hvor jeg elsker mit værelse. Det er mit bedste sted i verden. Det er som at være en prinsesse i et tårnhøjt over alle andre, og under mig glider den stille kystvej som en sort å, og over på den anden side begynder skoven, som jeg hader, for den er våd og snavset og fyldt med dyr med snavs på, der ikke laver andet end at krible rundt i snavs og søle, der er fyldt med snavsede dyr. Men længere ude glimter havet heldigvis altid. Ej, hvor ser mit hår bare dyrt ud i dag. Jeg elsker den måde, det kilder mine kinder, når jeg svinger med det, og jeg kan godt lide, hvordan de andre ser på mig, når jeg gør det, og når jeg lægger hovedet bagover og lader fingrene glide igennem det. Nogle gange børster jeg det midt i fællesten, så står der altid nogen og glor, som om de tager bad i lyset fra mit hår. Det har jeg ikke noget imod. Der er nok til alle. Jeg er altså ikke vant til at skrive dagbog. Du er faktisk min første. Men det er billigt at skrive i hånden. Jeg får ondt i fingrene. Måske skulle jeg få en du der til at tage diktat. Ikke du der 2, for hun kan ikke ordentlig vangsk. Og 1 er helt forfærdeligt. Nå, men så vil jeg ønske mig min helt egen du der i højhyggegave, en hvid altså, eller i det mindste brun, ikke en af de mørke rentertyper, der ikke kan tale ordentlig vangsk. Så kan hun holde mit hår, når jeg børster tænder og tager diktat, og så får jeg far til at lave sådan en kontrakt, så hun ikke må sige noget som helst om det, hun ser og hører mig sige og gøre, hvis ikke hun vil blive sagsøgt rigtig meget ind i helvede. Helvede. Det er det, jeg er i nu. Det er godt, jeg er så god til at lade som ingenting, fordi jeg går med skal ikke tro, at jeg nærmest lider. Mon himlen er sådan et sted, hvor alle er lige meget værd. Om man er duder eller ejer guld og fabrikker. Hvis ikke der er en dyr afdeling, så gider jeg altså ikke dø, og jeg vil slet ikke stå i kø. Nå, om lidt kommer bilen og henter mig, og nu hvor det er morgen og nærmest ikke gråvejr, føler jeg mig lidt fjollet. Det hele er sikkert bare noget, jeg har bildt mig ind, selvfølgelig. Måske det kan være noget, jeg har spist. Det er ikke til at vide, hvad duderne putter i maden. I dag er jeg guld igen, og det hele er, som det skal være. Og så behøver jeg ikke skrive mere i dig, men kan bare blive ved med at være mig. Så det her er nok farvel, kære dagbog, for altid. Men jeg tror nu stadig, jeg vil ønske mig en du der 3. Sådan en kan man altid bruge. Vigga Morgenstjernes dagbog, kapitel 3. Nå, kære dagbog, jeg forstår det slet ikke. Jeg har altid været solen i klassen. Jeg plejer at være sådan en ting, man sætter en anden ting op på, som dem, der godt ved, de er mindre værd og har brug for at se op på noget, så de kender deres plads, bruger og spørger til råds, og næsten ligger fast i mit kølvand som en ælling efter sin mor. Eller den lille båd, som bliver trukket af den større båd. Jeg kan ikke huske de rigtige ord for dem, og det er da også klart med så mange ting, som jeg er nødt til at tænke over hele tiden for tiden. Det er godt, jeg har mit hår. Det er så langt og gyldent, og stråler altid lækkert, selv når det er overskyet. Det var hurtigt at mærke, at alt det væmmelige, som jeg havde det i går, ikke var noget, jeg havde drømt eller spist, for jeg er stadig ikke guld, og jeg har altid været gulder. Jeg kan ikke huske aldrig ikke have været det, men nu er jeg bare grøn og lige om lidt gul og færdig, for så kan jeg lige så godt være rød og død. Jeg kan ikke se de andre i øjnene, selvom jeg ikke har gjort dem noget. Jeg føler mig som en rabat og noget, der ligger i en rodekasse ude i regnen, lige under fuglenes numser. Alle siger ord hele tiden, bare ikke om det, men jeg kan mærke, at de alle sammen ved alt under deres tunger. Jeg er helt træt i ansigtet af at smile lige præcis på den rigtige måde, så ingen ved, at jeg ved, at de ved, at jeg ved, at jeg ikke længere er guld, men bare grøn. Men det er ikke engang det værste. Det er som om, der er kommet noget ondt ind i verden, og det kigger lige på mig. For tænk, da jeg skulle hjem med bilen i dag, kom den slet ikke. Så stod jeg der og glodede, mens de andre blev hentet af deres biler.
Til sidst kom der en gammel, gul og rusten bil og dyttede. Nogle af de andre stod der stadig og lod deres chauffør vente, sådan som vi plejer, så jeg lod som ingenting. Men så lænede en lille rentermand sig ud af sideruden og begyndte at råbe mit navn helt højt, som om han kendte mig, og som om han slet ikke har nogen idé om, hvordan man egentlig gør ting ude, hvor alle kan se en. De andre begyndte rigtig at glo, så jeg begyndte at gå, som om det var meningen, og jeg måtte forbi de andre, og de fnisede, og jeg kunne mærke, hvordan rygterne inde i dem begyndte at koge, så man bøjede nakken under smilet og skyndte sig forbi, men så fulgte den der bil efter en og blev ved at råbe efter en, og man prøvede at give håndtegn til, at den skulle køre om en vej og væk og længere, så man kunne blive samlet op senere, men det forstod han ikke, for bilen blev ved med at dytte, og man så ud af øjnekrogen, som man vendte bagud, at han var standset og steget ud af bilen og talte med de par stykker, der var tilbage af dem, man går med, og de pegede efter en, og så kom bilen farende og standsede, og manden råbte glad ens navn, som om man var hans kusine eller noget andet, han godt kan lide, og så var det, som om blodet helst ville ud af en, og det skulle være igennem hovedet. Man satte sig til slut ind og var så skør i tankerne, at man slet ikke kunne sige noget til manden, der sagde, at han hed Ali, og at hans bil hedder Bil, og at han og bil var Ali-bil, og så lå han og lugtede af karry, og lugtede af støj i næsen, og han snakkede væk om alt muligt, der ikke har noget med min verden at gøre. Man sad bare helt stille på det der sorte plastiksæde, der skulle ligne læder, og ville helst svæve over det og aldrig røre ved noget igen, mens bilen kørte, og manden snakkede, mens man blev lam af skam. Da jeg kom hjem, smed jeg alt mit tøj i skraldespanden. Jeg får aldrig lugten af karry og tanker, der ikke er mine egne, ud af det. Der kan vel vælte en kran eller synke et skib fyldt med passagerer, så de glemmer alt om mig og Ali Bil. Nu sidder jeg og venter på far og Solvej for at få at vide, hvad meningen er, men de kommer selvfølgelig ikke hjem. Livet er så ledt, og du der har lavet aftensmad, men det smager af støv og dårlige idéer. Vigga Morgenstjernes dagbog, kapitel 4. Hej dagbog. Hvorfor skal man have en Solvej og en far, når de bare tænker på at ødelægge livet for en? Tænk, jeg spørger stille og roligt, hvornår den sædvanlige bil skal køre mig igen, om den måske er på værksted, eller om manden er blevet syg, og hvorfor så ikke sende en, der kan løse ham af, måske i en større og endnu nyere bil, for det vil jo se godt ud hos dem, jeg går sammen med. Og så begynder Solvej at skælde mig ud og anklage mig for at være en forkælet tøs, der bare kræver, når jeg nok kan se, at vi alle sammen er nødt til at spænde livremmen ind. Men jeg går ikke med livrem og slet ikke med seler, og så løfter stemmerne sig ret højt, og selvom der er langt til loftet i vores hus, så bliver vores store stue med de endnu større vinduer, der peger ud mod krystalbugten, så den rigtig kan glitre ind over møblerne, hurtigt fyldt med stor uretfærdighed, der peger lige på mig. Hvad har jeg gjort, spørger jeg. Og så siger far, at jeg nok har lært noget i skolen om konjunkturerne, og da far nævner det ord, som jeg ikke kender, bliver både Solvej og far stille og ligner nogen, der lige har mødt en stor hund, som ingen rigtig kender. Det er lige så svært at fange min fars blik, som det er at lægge øjnestreger, så det ser dyrt ud. Jeg prøver at få ham til at sige, hvad de der junkturer har med mit liv at gøre, og hvorfor jeg skal køre med en renter i skole, men han mumler bare noget om at have enormt travlt, og om midlertidige problemer med midlerne, og at vi må løfte i flok, og så nikker Solvej og siger, at jeg jo kan cykle, og så smiler hun, som om det skulle hjælpe, og siger, som om det skulle være sjovt, om ikke også jeg er blevet lidt kvapset, og de par kilometer frem og tilbage bare vil gøre mig godt og give mig stærke ben, og det siger min høje, tynde mor, uden at se op fra sit kvarte stykke toast uden smør. Cykle til skolen, det er kun små og billige børn, der cykler. Det er den mest dumme form for transport, man kan komme i tanke om, at slingre rundt på 2 hjul og være nødt til at holde balancen selv. Man kunne tro, de slet ikke vil have, at jeg er i familien mere. Jeg blev lidt forskrækket, for lige der hoppede ideen om at tage livet fra mig selv ind i mig, lige så nemt som at spise en rund højhyggekrans.
Hvor ville det være dejligt at lægge sig til at dø nu, bare glide bort, og når jeg så er væk, og mit hår ligger bredt ud som en vifte fra en anden verden fra mit hoved, så mærker de andre, hvad de har mistet, hvordan et særligt lys blandt dem er gået ud, og for altid efter må de gå under tankerne om, at det også var deres skyld, og hvad har vi dog gjort? Og henne i skolen ville dagen blive en sørgedag, så man skulle komme og ikke lære noget, men bare græde over, at jeg ikke længere var til. Men så sagde far, at det nok skal gå alt sammen, og at de der konjunkturer jo ikke varer evigt. Og så sagde Solvej, at enten tager jeg med i bil, eller skolebussen, eller går, eller cykler, og at det måtte jeg selv bestemme. Og så sagde jeg, at så vil jeg slet ikke i skole, for jeg har kun flotte sko, der ikke dur til at gå eller cykle eller noget andet i, kun til at stå og se ud og bære mit hår. Og så blev Solvej vældig høj i stemmen og sagde, som når hun er blevet sur på du der to, at jeg er en morgenstjerne, og morgenstjerner løser problemerne, når der er noget i vejen, og om jeg så kan tage mig sammen og finde en anden tone. Og det er jo nemt på blokfløjten, men svært med folk, og det begyndte rigtig at kede mig, og så sagde jeg bare, at ja, så tager jeg med alle i bil, og så faldt de ned igen. Forældre er egentlig nemme, selvom de også er onde. Så kom Ali. Jeg fik ham til at køre en omvej og sætte mig af langt før skolen, selvom jeg så var nødt til at gå og komme lidt for sent. Det er der jo ingen, der gør, men hellere det, end at blive set en gang til med Ali bil. Han snakker glad hele tiden om alt muligt, som jeg ikke har lyst til at høre på, selvom han har huller i tøjet og ligner en vagabond. Det er som om, han åbner et skab, der er fyldt med alt muligt, jeg ikke gider se på eller vil vide noget om. Hans døtre og liv og idéer. Han har ingenting, nogen gider have, og alligevel pipper han som en fugl, der bare kan synge livet i luften. Jeg hader mennesker. Nå, der var selvfølgelig ingen, der var kommet galt afsted eller havde lavet skandale, så jeg måtte bruge hele dagen på at se overlegen ud, når dem jeg går med drillede og spurgte til den mærkelige bil, der hentede mig i går, og hvorfor jeg kom for sent, og alle andre slags dumme spørgsmål. I dag fik jeg Felix til at hviske med mig 2 gange ude i fællesen. Jeg kunne ikke høre andet, end at vi trak på vejret, men jeg tror, det så vigtigt ud. Det håber jeg. Kære dagbog, jeg skulle være på hold med Irse i dag, og har måttet holde vejret og kun kunne trække det i små portioner hele dagen, for tænk, hvis jeg får fallit i mig. Jeg er helt træt. Det må være mærkeligt at være Irse van Klamske. Tænk at have sådan nogle røde koøjne, og så det der lange, slaskede hår, der aldrig kommer til at se pænt ud. Hun ligner en konkurs, der skal lige til at bryde ud. Jeg prøver at behandle hende så godt jeg kan, men når man er så udenfor, så gælder det om ikke at komme for tæt på, så hun ikke smitter med sin udenforhed. Den sidste del af dagen måtte jeg bruge på at finde ud af, hvordan jeg kunne få det til at se ud, som om jeg ikke skulle hentes af nogen bil, og at jeg lige skulle et ærne et sted, som jeg heller ikke lige kunne fortælle noget om. Det er altså rigtig meget svært at være mig lige nu. Ej, tænk, de siger, at hende med hånden fra anden overklasse har en pilleonkel, der giver hende tasker og sko for nens. Hvor billigt er det lige? Hvis hun mangler, kan hun da bare bede sin mor og far om nogle flere lommemidler. Vigga Morgenstjernes dagbog, kapitel 5. Jeg elsker ellers at have vangsk med fru Rea, men i dag skulle vi læse digte, og det hader jeg. Folk skulle hellere tage og skrive en god historie, som man kan følge med i. Det var sådan en tynd bog med nye, unge, vangske digtere, og de skrev alle sammen sådan noget mærkeligt noget med lange, dumme ord, der viklede sig ind i hinanden, så jeg fik ondt i hovedet. Men en af dem skrev noget helt andet, så jeg kan huske lidt af det. Under en sten, tung og alene, og deres dårlige ånde er mere værd end lydene, der rejser på den, og jeg tyder min betydning. Der var et billede af ham, der havde digtet de ord. Ikon Fessel hedder han, og han så køn og forskrækket ud, som om han ikke vidste, hvor han er henne, og jeg fik sådan en lyst til at give ham en bamse. Jeg havde ellers lovet mig selv ikke at gøre det mere, men jeg kom til at kalde fru Rea over for at spørge om noget med de digte der. Hun har røde kinder og dufter af sæbe og jordbær, og er ligesom en majetasker, der står og er varm og stor og klikker af lyst til at høste.
Det er bare fordi, jeg får anemoner i knæene, når hun er tæt på. Det er mærkeligt på sådan en forkert måde, men rart. Nu er hun her, og efter det så holder jeg altså også op med at kalde på hende. Vi er begyndt at tage nye ting med hver dag, og hvis man ikke har noget på, som ingen har set før eller bliver imponeret over, så bliver blikkene hårde som terninger. Det er hurtigt blevet svært at finde noget. Jeg har allerede næsten tømt mine skuffer og skabe for det nye, jeg ikke har givet gå med endnu. I dag kiggede næsten underligt og sagde noget om ikke jeg engang havde haft det halstørklæde på. Men det var jo sidste vinter. Hvordan kan hun huske sådan noget? Jeg tror ikke, der var nogen, som hørte hende, men alligevel. Nogle gange er hun en led filet. Og som om det ikke var nok, så påstod hun, at hun ikke havde haft tid til at lave den matematik, som jeg ellers har lovet at betale for, ligesom jeg plejer. Hvad er det, der foregår? Dagbi, det er så ledt at skulle indrømme det, men det er svært ikke at gå og vente på, hvornår den der jeg vedhed kommer over, at man er inviteret og med de inderste, og tænk, at jeg må ligge tit i natten og gruble timerne lange over, hvordan man kan finde ud af det, uden at nogen opdager, at jeg prøver på at finde ud af det. Det er ikke rimeligt. Jeg har aldrig haft det sådan her før, som om jeg står i vandkanten, og bølgerne får mig til at vakle. Det kan også være, at jeg allerede er blevet indbudt, uden at lægge mærke til det, fordi jeg har så meget oveni at tænke på. Det er ikke til at finde ud af. Bare spørge, siger du. Ja, det er nemt for dig at sige sådan noget åndssvagt noget. Du er ikke andet end en dagbog med hvide sider og et omslag med vangske sommerfugle, men jeg er en levende pige, der skal leve i livet, og jeg kan da ikke bare spørge lige ud. Det vil være så pinligt og billigt. Sådan en ting kan være bare et nik og en håndbevægelse, eller hvordan en laver en støvsky, eller den måde, de ler på, når jeg har fortalt noget sjovt. Det er aldrig til at vide. Er man ikke med, så er man ude, og hvis du ikke fatter det, er du død. Mørket kommer og dæmper lyset, så man ikke kan se så meget af det, der går en på, men til gengæld er det slet ikke venligt. Der bor ting i det, som ikke laver andet end at stirre på mig, og det er som om vinden derude banker på ruden for at viske små ting til mig fra fremtiden, om at det ikke vil gå mig godt. Hvorfor skal et menneske med så flot hår dog udsættes for så mange pinsler? Det eneste jeg vil, er at være dyr og blond, for der er altså forskel på at være blond og dyr og lys og billig. Og have pænt tøj og flotte esser og være guld igen. Hvorfor skal det være så svært? Nå, men nu vil jeg sætte mig og øve på mine esser og teer. De kan sagtens blive mere nøjagtige. Og i morgen vil jeg gå en tur og øve mig i at se lige igennem folk, som om de slet ikke er der. Vigga Morgenstjernes dagbog, kapitel 6. Det tager så lang tid at tørre neglelak på tæerne, selvom jeg har dut 2 til at sidde og vifte rigtig hurtigt. Jeg kan ikke se, om hun er rød i hovedet. Det kan man ikke, når de er mørke i huden, men hun puster gennem munden. Vi skal have bevægelseslærer i dag, men det er den tid på måneden, og det gør rigtig ondt, og jeg orker ikke at skulle sidde og kigge på nogen, der graver en grøft eller sådan noget. Felix er blevet helt så underlig kold. Han hilser nærmest ikke, når han ser mig. Han har åbenbart fået travlt med at gøre sig til over for nogen fra 3. overklasse. Der er især en, som mange visker om, og rygterne samler sig over som skyer. Jeg tror, han hedder Ryan. De andre påstår, at nogen de kender siger, at han er en dreng, man skal holde sig fra, for han er søn af en farlig far, der kender ham fra Bøsing, der er så farlig, at dem, der skal passe på os andre mod dem, der er farlige i Vang, er bange for ham. Jeg vil ikke skæve til ham, men mine øjne kan ikke lade være. Og så vil far pludselig have, at vi alle sammen skal op til Famme. Jeg har sagt, at jeg ikke vil med, for jeg kan ikke lide hende. Famme har så mange år i sig, at jeg er bange for, at hun skal gå i stykker, mens jeg ser på det, og så myldrer de ud af hende som insekter. Blæh! Og så taler hun som en sur hund gør, og lugter altid af gammel sirut. Og hun har sådan nogle hænder, der er krumme som en ørns fødder, og vil hele tiden have fat i mig, og så trækker hun mig helt hen til sig for at sige en masse underligt noget, og det piver og væser og bobler, når hun trækker vejret, og det lyder som en lille bitte klasse fyldt med mikroskopiske pattebørn, der alle sammen spiller falsk på blokfløjter. Men far blev helt skør i blikket og begyndte at sige en hel masse om en hel masse, jeg ikke rigtig lyttede til.
Men så hørte jeg ham sige, at Camilla skulle med, og at hun forresten skulle være hos os i weekenden. Det er det, jeg siger. Der er noget ondt, som kigger lige på mig, kære DB. Og så har jeg selvfølgelig fået en kæmpe B lige midt på panden. Den er så stor, at en bjergbestiger ikke kan komme forbi den. Indeni står B'erne i kø for at bryde ud af mig, og det er endnu mere klamt end Fammes år. Og det er som om, der er lidt flere hår i børsten end ellers. Så mangler det bare en rynke for, at Vigga Morgenstjerne officielt er dømt ude af livet. Egentlig kan jeg ikke helt lide næsten, selvom hun på en måde er min bedste veninde. Hun har det lidt med at læspe, men ellers sund som et atomkernekraftværk, men hun er begyndt at se på mig på en anden måde, end hun plejer. Det er lidt ligesom når det regner, og vandet løber ned ad kystvejen, ude i gruset og inde i græsset og forbi indkørslerne, og så begynder det pludselig at løbe en anden vej, lavere som om det har fået en helt anden idé, en ny lille flod, der flyder et andet sted hen. Jeg skal lige holde øje med hende. Vigga Morgenstjernes dagbog, kapitel 7. Camilla er lige kommet hjem. Jeg har allerede fundet en brændt tændstik, men siger ikke noget om det, for jeg gider ikke putte ballade i mit hoved, hvis det kan undgås. Hun skal med til Famme i morgen og så tilbage søndag. Far og Solvej har taget deres Camilla er hjemme, og nu må vi sørge for, at hun har det godt ansigter på. Der er ingen, der spørger mig, om jeg har det godt. Jeg bryder mig ikke om digtet, men at læse ham Ikon har givet mig lyst til at skrive mine egne, og det er noget andet at lave sine egne digte i stedet for at nøjes med andres. Se, kære dagbog, hvad jeg lige har fundet på. Glæde af smertens korte skygge. Jeg fik et glimt af far i hans kontor i dag. Døren stod halvt åben, og den plejer ellers at være lukket. Så jeg blev stående lidt og ville godt have sagt noget, men helst at han havde opdaget mig og sagt noget til mig, men det var som om hans hvide skjorte sagde, hold dig væk, eller lad være med at sige noget, eller sådan. Hele hans skrivebord var fyldt med papirer, og de lå også på gulvet, og det hele flød med mapper, der var slået op, og det så ud, som om de var gab, der skulle til at spise min far. Måske det er sådan, konjunkturerne ser ud. Sultne munde, der spiser mænd i skjorter, der lever af møder og papirer, og hele tiden skal undgå at blive opdaget, ligesom alle de andre, jeg går med fædre. Pludselig fik jeg sådan en lyst til at hjælpe ham, måske fortælle ham en historie fra dengang jeg var lille og ikke tænkte så meget på at være guld, for det var jeg bare uden rigtig at vide det, og hvor far altid grinede så godt, når han så mig, og der var også en gang, hvor Solvej var mor og ikke Solvej, og hvor hun smilte ærligt, og far smilte, og de lignede de der tynde sølvstrimler, man hænger på højhyggetræet, som skinner og lyser, og som vikler sig ind i nålene og nemt kan gå i stykker, og der kan gå ild i det, så man skal ikke lægge det for tæt på lysene, men som ingen kan undvære på et højhyggetræ. Så vendte far sig om og fik øje på mig, og det gav et godt gib i mig, men så tog det alligevel for lang tid for smilet at nå hans øjne, og der var det, at jeg blev bange for alvor, for hvis konjunkturerne kan gøre sådan med min far, der kan alle lovene og vise andre, hvordan de skal undgå dem, og alt det andet, han laver med sit hoved, så er det måske værre for mig, end jeg lige går og håber på. Han sagde ikke noget, men det sene smil var gledet ud af hans øjne, længe inden han havde skubbet døren i. Jeg sidder i min vindueskarm. Jeg putter mig ind til det malede træ, og det er som at svæve i verden. Når solen skinner, er striberne af sol, der slikker sig ind af vinduerne, så fine, at en kat ville spænde sig til døds, hvis den kunne ligge i en. Men nu står mørket tæt, og det prikker lidt på ruden. Det regner i vang. Det er den eneste lyd, jeg kan høre. Udover at Camilla trækker vejret nede i hendes værelse. Det er jeg helt sikker på, at jeg kan høre. Og at de der konjunkturer krasser i det, som de andre tænker om os. Jeg piller lidt i en stiv skal af maling. Det er vist ved at være tid til at få en mand til at komme og male igen. Det må jeg lige snakke med far om. Det er næsten umuligt at forstå, men ude i fællesen kom Irse hen til mig, mens jeg stod med hende, der var god til at hænke, da vi var små, og ham med stemmen, som far ejer noget stort over et sted. Og så siger hun bare lige ud, som om hun kan det, om jeg har det godt, inden jeg kan nå at finde på noget virkelig dyrt at sige,
mærker jeg Hinke og stemmen har rettet alt deres lys mod det vældig spændende, som Irse lige har startet, og så siger hun, at det er fordi hun har set, jeg har rande under øjnene, og det har hun også prøvet, og så var det fordi hun manglede jern og noget andet noget, jeg ikke kan huske, og inden i mig er der en lille mand, der trækker alting sammen i mig med reb, og vejret når knap nok at sige det godt ved til nu, så det kan få det, for midt i det slår jeg en funklende latter op og svinger håret, sådan som jeg har øvet det, og gør mine øjne til at lave gnister, og det hele får mig til at se ud som en el med diamanter på, for selvom jeg er flot nu, og de andres lys slukker, har Irse van Klamske lige sagt, at vi er ens. Undskyld, jeg vækker dig, men midt gennem natten har lige boret sig en støj, en storm, som har åbnet mine øjne så meget, at de er ved at gå i krampe. Hvad nu, hvis papirerne og mapperne inde på fars kontor siger, at der ikke er råd til, at jeg kan blive ved med at gå på akademiet? Hvis jeg bliver nødt til at gå i almindelig skole med helt almindelige mennesker, så punkterer jeg den stakkels fine ballon, som er mig. Jeg kommer aldrig til at sove igen. Vigga Morgenstjernes dagbog, kapitel 8. Hej Debbie. Fammes hus lugter af gamle dage, og er bare et stort knirk. Alting siger noget. Far siger, at det hele er bygget noget meget fint og tungt oprindisk tømmer, der har mærkelige navne. Kan vide, om knoglerne inde i Famme lyder på samme måde. Jeg forstår ikke, hvorfor hun ikke får det malet, for alt træet står og ligner næsten snegle, som hun aldrig gider putte lak på. Heroppe i bakkerne kan man se langt ud over Krystalbugten. På en klar dag kan man se næsten helt op til Gigavang, siger far. Hej, så kedeligt. Jeg prøver at få tiden til at gå ved at gå rundt og kigge på alle de mærkelige ting, som Famme har taget med sig hjem fra sine mange år over i oprinten, mens far og Solvej prøver at være høflige med Famme, og Camilla ligger på en sofa, der nok blev lavet før far blev født, og læser i gamle blade. Jeg prøver at lade være med at komme for tæt på Famme, for hun rækker hele tiden ud efter mig med sin knoglede hånd, og jeg gider ikke høre på alt det underlige mumlen, som hun har at sige til mig. Men til sidst er jeg så ør af at kede mig, at jeg kommer for tæt på, og så får Famme fat, og det vil se mærkeligt ud, hvis jeg river mig løs, og i det samme har Camilla åbenbart fået fat i en tændstiksæske. Der er ingen, der ved, hvordan hun gør sådan noget, for hun har, så vidt alle ved, bare ligget på sofaen hele tiden, og i den der uro, der opstår, trækker Famme mig helt hen til sig, og hendes ånde lugter af røg og gamle år, og så siger hun, som om det er en hemmelighed, at man aldrig bliver mæt af sin ungdom, og nu tørster jeg efter den, og at bussen aldrig viser noget, uanset om man er ung og ked eller gammel og træt. Næh, den sprøjter kjolen til med sjapvand, hvis ikke du sørger for at stille dig et sted, hvor der ikke er en stor vandpyt, den kan komme igennem, og det, mit barn, er sagens kerne. Jeg prøver at komme væk, men hendes krogede hånd er stærk som lædersnor og føles som brændt madpapir, der har ligget i fryseren i en halv evighed. Hun bliver ved med at tale til mig. Det eneste, der står mellem mig og døden, er livet, og jeg har kun små smuler tilbage, mit barn. Men du kan leve. Dig kan jeg sige noget til, for de andre er væk. Forstår du det? Væk er de duer ikke til noget. Ikke min sønnesøn og hans lange ræer af en kone og din brandglade søster, som tror jeg er en brønd, man kan gå til, når man er tørstig, men lader gro over, når der er vand nok derhjemme. Men du, Vigga, du har noget i dig til at blive dig selv, sådan som jeg var det dengang ude under de grønne palmer og de hede vinde og papegøjerne og de giftige slanger. Da var der noget ved livet, skal jeg sige dig, fyldt med mahogni og teak og selskaber, hvor pigerne havde bukser på og drak lige så meget som mændene, og vi slåssede og endte i de forkerte senge, for det kunne man derude. Ja, det var tider. Jeg ejede jo virksomheder og plantager, og dengang var der ikke alt det plader med regler og sådan. Men nu skal jeg sige dig noget, Vigga. Man kommer ingen vegne i livet, hvis man skal tænke på, hvad andre synes. De andre er lige meget. Du skal bare gøre det, som du selv vil. Forstår du det, Vigga? Det er mere værd end guld, og hvad man ellers synes er noget værd i den her verden. Og så slipper hun mig endelig. Senere, da dagen ikke længere har kræfter til at holde på lyset, går far og Famme ind i biblioteket,
men det tager ikke længe, så kommer far ud og er hvid i hovedet, og hans ansigt er stift som en skistøvle, og så skal vi pludselig hjem, og på vejen mumler far og Solvej tæt sammen som en af dudernes lange gryderetter, og så bliver Camilla urolig og begynder at krasse sig i armene, og jeg gider ikke have noget med det at gøre. Hvorfor skal jeg have sådan en søster og sådan en Solvej, og en far, der ikke kan det, han skal? Jeg er en bure uden er. Vigga Morgenstjernes dagbog, kapitel 9. Jeg drømte, at jeg var en slags badeanstalt. Det hele havde sådan et let brunligt eller gulligt skær, som i en for gammel film, og der dampede, og der var hvide fliser på væggene og på gulvet, og store kvadrater af lys med fluepletter over os, som sendte et søvnigt skær ud over det hele, og der var rækker af dybe og ret angulære bassiner som fællesgrave, og jeg steg ned i det nærmeste. Vandet var som varm suppe, alting lugtede som når noget har været vådt inde i et skab i meget lang tid, og folk stod tæt, de havde hår og maver og var gamle og ældre og yngre, og jeg kom til at røre ved nogle af dem. Vandets bevægelse fik min krop til at due mod dem. Vi var alle vandplanter af kød, og det var vemmeligt. Det var som at have myrer overalt. Alle var så vanvittigt billige, og jeg blev nødt til at stå på tær for ikke at få vand i munden, og der var den der summen, når mange levende munde er forsamlet, så meget en stille, viskende larm, og så vågnede jeg. Nej, alting bliver hele tiden meget værre, end jeg tror, det kan. Kære DB, du tror, det er løgn, men da jeg kom ned for at spise, inden jeg skulle i skole, så er huset helt så mærkeligt og stille, og jeg tænkte, at jeg måske er kommet for sent op, men det er stadig mørkt udenfor, og jeg kan ikke lugte kaffe eller ristet brød, eller den der stille lyd af dutterne, der arbejder, og så går jeg lidt rundt, og fars kontor er mørkt, og jeg kommer til at forestille mig, at jeg er Vigga alene i verden, og så bliver jeg lidt bange, og så når jeg ned til der, hvor Solvej bor, og hendes dør er lukket, og det plejer den også at være, men jeg kan ligesom høre en mærkelig lyd derindefra, så jeg banker lige så stille på, og så holder lyden op, og så går der lidt, og jeg når at tænke, at myrer egentlig er mærkelige, og så går døren op, og der står så Solvej i morgenkåbe og ligner pludselig min mor. Hendes hår er lidt ulet, og jeg kan se lidt gammel tud, der står i øjnene, selvom underlæben er virkelig stiv, så ansigtet ikke falder sammen. Og så kommer jeg til at sige mor, og så begynder hun at græde, og så græder jeg også, og så står vi der og græder ind til byen og drevet over. Hun lugter af skræk og karamel. Lidt senere fortæller hun, at situationen desværre har udviklet sig i den uheldige retning, at far ikke fik den støtte, han havde håbet på af famme, og nu ligner mor en af dem, der løfter tunge vægte i ansigtet, men altså en, der er ked af det, og jeg kan mærke, at det sidrer i armen efter at række ud og age hende på kinden, og det er som om armen ikke er min egen, og derfor har de været nødt til at opsige både du der og du der 2, siger hun, og så står et stort rødt brus inde i hovedet på mig, som om det pludselig er blevet fyldt med sådan en slags hår, som hende der kommer fra, hvor solen skinner hele tiden har, og igennem det hår suser en masse store spørgsmål, og hvem skal så lave morgenmad til mig, og redde min seng, og rydde op efter mig, spørger jeg. Og så er det, at mor bliver til Solvej igen, for så siger hun, at det skal jeg da selv. Det er jeg jo også mere end gammel nok til, og i øvrigt bliver vi nødt til at indføre pligter, så jeg skal også gøre rent og vaske tøj og alt muligt underarbejde. Så det siger jeg, at jeg ikke kan, for hvordan skulle jeg kunne det, når ingen har lært mig det? Og så tror jeg, at det er nok med det, men så begynder hun at sige, at jeg er forkælet og er en stor egoist, og så blæser det op mellem os, selvom en sten er faldet ned i maven på mig, og jeg siger, at jeg ikke kan forstå, hvordan de kan tro, at jeg har lyst til at gøre noget som helst, når de bliver ved med bare at lave ting om, uden at spørge mig, og så råber Solvej, at hun er ude at hænge i tårne, og hun ville ønske, hun aldrig havde fået mig, og så råber jeg, at det passer fint, for jeg ville ønske, at jeg aldrig var blevet født, og så kan jeg se, at en tyk forskrækkelse er hoppet ind i øjnene på hende, og jeg ved ikke, hvordan jeg ser ud, men jeg siger, at der aldrig er nogen, der fortæller mig noget, men I vil have jer en del af familien, når det passer jer, og ikke for at passe på mig. Vigga Morgenstjernes dagbog, kapitel 10. DB,
Camilla lige brasede ind på mit værelse og stod der og lå og pillede ved tapetet midt i min storm med gå derud, hvad laver du her, som jeg sendte mod hende, og sagde, at hun er flyttet rigtig hjem, og midt i min bleghed, som jeg kunne mærke skød hen over mit ansigt, skyndte jeg mig at gemme neglelakfjerneren, da hun lige kiggede væk et øjeblik. Ingen fortæller mig verdens ting. Det er som om jeg slet ikke er til, og de kan bare gøre alt muligt uden at tage hensyn til mig, så jeg styrtede ud af mit værelse for at få fat i far eller Solvej, og de sad der i køkkenet, som om alting bare var helt i orden, og så spurgte jeg dem, hvad meningen egentlig er, og om de aldrig har tænkt sig at tage hensyn til mig nogensinde mere, og at jeg vel også har rettigheder, og ordene gik ret i en fart, og så sagde far, at det hele var gået lidt hurtigt, der er mange ting og papirer og møder og mennesker at være sammen med, eller sørge for, at man ikke bliver set af eller med, og så fik de ikke lige fortalt mig, at Camilla er kommet hjem. De synes, hun skulle prøve noget andet end Tranquillekilde, for selvom Nibar Winkeldungs behandlinger er rigtig gode, så er de også dyre, og at det måtte jeg undskylde, men de gik jo bare ud fra, at jeg vel er glad for at se min søster. Det kunne jeg ikke lige sige noget om, så jeg gik i stedet op på mit værelse og hamrede med døren i, så Carmen sang. Nu skal det lov igen fylde med sine røde kufferter og blege humør, der aldrig er til at regne ud, og Solvej og far kommer til at flakse om hende som gæster lige har fået unger. Jeg siger dig, Camilla går og vifter med de håndlede, som om de er noget særligt. I virkeligheden er de bare hvide og billige og tynde underarme med nogle underlige rødmørke streger på. Hvorfor kan far ikke bare gå til flere møder og have flere papirer i sin mappe? Hvor svært kan det være at lave midler? Jeg holder meget af far, men efterhånden er jeg begyndt at tro, at han måske ikke er så god til at holde en familie. Det er ikke særlig sjovt at skrive om sin far på den måde, men hvad vil du have, jeg skal gøre, Debbie? Jeg forstår det ikke. Jeg er meget pænere end Camilla, meget dyrere, og mit hår er længere og fylder mere, men det er alligevel hende, der får al opmærksomheden. Fordi hun er så syg, bleg og dum og syg. Hun vifter rundt med sine små snitser over farlige idéer, og straks får hun alt, hvad hun peger på, undtagen tændstikker, og hvad får jeg? Nogle gange skulle man tro, at livet bare er en lang følelse sig helt udenfor. Jeg er et søm, der bliver slået ind i træ, indtil jeg sidder fast, så jeg har et sted at vente på at ruste til døde. Hårdt. Debs, det eneste du skal er at holde på de ord, der ikke må komme ud i luften og blive hørt, men det er mig, der skal leve med dem. Vigga Morgenstjernes dagbog, kapitel 11. DB, Vigga her. Jeg er som et tændt højhyggetræ i dag. Bunker af lys knitrer i mig, og de der sølvstrimler, som er så fine, skinner glimt og juhu og sus og dans, selvom regnen derude ikke kan blive mere grå. Nu fik jeg endelig næsten sikker vedhed om, at de alle sammen har guldet mig tilbage, og så gerne vil have mig med til Berg, og så bliver det højhygge i år. Jeg glæder mig, og jeg er gulder igen, og der kommer masser af sne, og jeg får min helt egen dut, der skal gøre, hvad jeg siger, og jeg har sådan en fornemmelse af, at de der konjunkturer finder nogle andre af pine, så far igen bliver sig selv, og vi slipper af med Camilla, og jeg får fyldt skabene igen, og så flytter vi til et større og bedre hus længere op ad kysten, hvor man rigtig kan se ud over bugten. Det hele er så tyrkis og lækkert. Jeg kommer lige til at tænke på, at Ali Bil er lige præcis sådan her. Bare smiler til alting, smil over det hele til hans lille liv og kæmpe familie, og alle de der pligter, som man hele tiden har snakket om, som om det er en glæde at slæbe på byrder, og alting har en mening, og den mening er sjov, især hvis det gør ondt, for så drikker vi te med sukker og jammer, og det er også bare helt i orden. Har han smittet mig? Ude i fællesen gik jeg forbi nogle af drengene, der sidder og griner med de der stemmer, som drenge har, og snakker om, hvor usleren Marmen Mise er, og at dumheden dernede er så tyk, at man kan skære den i skiver, og hvor usleren det er, når man skal gå i skole, og alt sådan noget, som er typisk, når drenge har fundet et nyt ord, som de så skal vride i alle retninger. Hvorfor de har travlt med det billige sted og det dumme ord, ved jeg virkelig ikke, for hvem ved, hvad der foregår i en dreng.
Til sidst lagde de endelig mærke til mit hår, så jeg kunne komme videre i mit modsat usleren liv. Måske æder konjunkturerne møbler. Der bliver i hvert fald færre af dem i vores hus. Det er sådan set bare dejligt, for det er bare nogle kedelige træting, som en eller anden berømt og kedelig snedker i en kedelig lus af en by, vi engang boede ved, har lavet specielt til huset. Men når jeg spørger, så siger Solvej bare, at det er fordi, de gerne vil prøve en mere minimalistisk stil, kalder hun det. Rumklangen behøver i hvert fald ikke længere at gemme sig. Den står overalt hård og kold, som nogle af de værste for tredje overklasse, der altid får mig til at trække maven ind, når jeg skal forbi, og giver mig lyst til kun at hviske. Men jeg er så glad. Endelig. Vigga Morgenstjernes dagbog, kapitel 12. Debbie, det er ikke så længe, man får lov at være ovenpå i det her ledeliv. Så kommer næsten hen og ser på mig, som om hun er mere værd og bedre end mig, og siger, at hun har hørt nogen sige, at de har talt med nogen, der har set Felix gå hånd i hånd med Irse et sted inde i byen. Og så ser hun på mig, som om jeg er en, man skal have medlidenhed med, men jeg ved jo, hun lyver, for hvem vil det have noget at gøre med Irse? I hvert fald ikke Felix, det er jeg sikker på, selvom han ikke er mere værd end et par nogenlunde støvler. Det er godt, jeg har øvet mig i at smile, som om der slet ikke er noget inde i mig andet end luft, der dufter af vanilje. Jeg har fået en neglerod. Den gør derimod ondt. Jeg børster mit hår, til det er så blankt og gyldent, at jeg kan se spejlbilledet af min mat vinkende hånd i det. Bare jeg også kunne se, hvad der skal ske i fremtiden, men der er ikke noget, som viser sig, og så falder jeg lidt i søvn, selvom jeg egentlig skal lave lektier. Jeg drømmer, at jeg er et sted, og alle de andre, som jeg går med, og nogen jeg ikke gør, står der. Deres hoveder ser for store ud. De ler med nogen. De ler så højt og længe, at det smitter, og Irse er der også. Hun har fået gjort noget ved håret og alt det andet, og det er som om hun er en rød bold, der er trillet ind mellem drengene, der ellers kun har haft en kedelig kugle af papir at lege med. Hvad er det dog, der sker? Irse ler. Hvad er der at le af? Og Felix ler også. Irse har stjålet Felix, listet ham ud af min lomme som en tyv, og hun får ham til at gøre kunster som en rotte, og alle gør øjne, og der er en grøn og billig klump i min mave hele tiden. Mit tøj er pludselig fyldt med huller, konjunkturerne er små hoveder, der æder og gnaver i stoffet. Irse og Felix skubber mig over til en gruppe grå rabatter med store røde munde. Jeg kan ikke få dem til at lade være med at gøre det. Det er som om, jeg skal høre til der nu. Det kan ikke passe. Jeg er ikke sådan. Jeg er ikke en rabat. Det er jeg ikke. Og så vågner jeg med et sæt. Solvej tvang mig til at tage med hende ind til Grosso i Gigavang i dag. Så sad vi der øverst oppe i K og kiggede på de forskellige kager, man kan få der. Hun sagde, at vi har brug for at tale sammen, fordi vi har skændtes så meget på det sidste og sagt ting, vi ikke mener, og jeg sagde, at det kan vi vel gøre uden kage, om ikke hun også mente, at jeg var for tyk. Det sagde hun ikke noget til, men bestilte 2 store skumskaffer og kaffe til hende og varm chokolade til mig. K er sådan et sted, der lugter af stille tanker og damer, der keder sig. Og da vi sidder der og alligevel ikke rigtig har noget at snakke om, mens vi nipper til den dyre kage og passer på, at vores blikke ikke krydser, kommer jeg til at spørge Solvej om, hvornår vi skal se mormor og morfar. Måske var det bare for at se det sjove udtryk, hende får i ansigtet, når nogen siger noget om hendes mor og far. Måske for at se, hvordan jeg selv ser ud, når jeg tænker på Solvej. Hun sagde, at jeg udmærket godt ved, at hun ikke vil have noget med de mennesker at gøre, og at der ikke er mere at tale om. De er døde for hende. Men hvad nu, hvis jeg gerne vil se dem, spurgte jeg så, og det føles godt sådan at tage lidt hævn. Hun sagde, at det ville hun på alle måder prøve at forhindre, og at hun ikke vil have, at jeg bliver forurenet af deres måde at være på. Det er nok, at de har ødelagt et menneske, nemlig hende. Så dem kan du bare glemme, ligesom jeg har gjort. Det må hun selv om. Jeg kan alligevel ikke rigtig huske dem, men jeg ved, de er der et eller andet sted, for nu ved jeg, at de ikke er rigtig døde. Og hvem ved, hvad de der konjunkturer kan finde på. Men inden jeg kan begynde at fantasere om at blive adopteret af nogle mennesker, som Solvej hader og ikke kan lide, så begynder bordet ved siden ved at dirre. Det er alt det der stål og ting og maskiner, som kan flytte sig, som Gigavang er bygget på,
og som er berømt i hele Vang, der er gået i gang med at lave vejene bredere og flytte husene og fortogene og alt sådan noget, så dem, der vil hjem, nemmere kan det. Og så begynder Solvej at snakke om, hvordan det er et godt billede på, at det er klogt at tilpasse sig, når tiderne forandrer sig. Og jeg spørger, hvad det har med mig at gøre, og så sukker Solvej, mens vores kopper klirer og siger, at morgenstjernerne er ligesom gigavang, og nu er tiden kommet til, at vi omstiller os, og så ryger det ud af mig, at jeg hader vi, jeg spytter på os, jeg er mig og ikke vi. Og så bliver Solvej rød i hovedet og siger, at hun egentlig ville have sagt det på en pæn måde, men når jeg opfører mig på den måde, så har jeg ikke fortjent at blive taget hensyn til. Men nu siger hun det bare, som om hun siger noget almindeligt om vejret, at der højst sandsynligt ikke bliver råd til at sende mig til Berg Damok i år, og så flimrer det inde i hovedet på mig, ligesom luften over varm vej, og så svimler det, som hvis jeg var en måge i frit fald lige ned i en sort og frysende fremtid, og så siger jeg, at det er jeg da ligeglad med, for jeg betaler det bare selv for turen, og så siger Solvej, for hvilke midler, og så siger jeg, at jeg der bare tager dem fra mine ungdomsmidler, og så lærer Solvej underligt og siger, at de midler har de da for længst taget og brugt, for Camillas ophold er dyrt, og du derinde betalt heller ikke sig selv, og om jeg tror, at bil var gratis, og huset og maden, så bruser det inde i mig, og jeg kommer til at vrisse, at så sælger jeg da bare mine smykker, dem jeg bruger mindst, og så siger hun, at hvis jeg gemmer noget af værdi, skal familien bruge det, og hvor mange gange skal hun sige det, og at jeg er en egoist, der kun tænker på sig selv, når familien er i nød, og så skubber jeg til bordet, så resten af min chokolade vælter, og væser, at så må jeg jo finde mig en pilleonkel eller 3, og så tramper jeg ud af mens jeg kan mærke, at Solvej kommer efter mig med det der smil, som skal vise alle andre, at her er der ingen, der skændes eller opfører sig billigt. Bare en pige i den der alder, og vi ved jo alle, hvordan sådan nogen er, ikke sandt. Og man skulle tro, at det var meningen, at man skal have en mor, der passer på en og sender en til Berg og giver ens helt egen du der, og en mor har man, men det er ikke andet end en Solvej. Undskyld, at jeg krasser i dine sider, men jeg er så rasende, når jeg husker, hvad der skete. Senere skal vi forbi nogle renter, der sidder på huk og tigger, mens de snakker sammen. Solvej stopper op og siger noget om, hvordan det lyder, som om de pluder som små børn, der har fundet en bille, og så sukker hun, som man gør, når man ikke kan spise mere, og retter sig og tager sig til lænden, og hendes handsker er tynde og glatte, og frakken er syet af dyrt stof, og så siger hun, at selv om sådan en renter har været meget længe i Vang, ja generationer, så vil den helst smide skoene og gå med bare tæer, om ikke jeg synes, at det er lidt sødt egentlig. Og så sukkede hun igen og sagde, at det nu er vidunderligt at være et rent hvidt menneske med sunde interesser, og at når renterne ikke skændes, så behøver vi vel heller ikke, os der er så meget mere. Vel skat, men hvis jeg er en skat, så har de glemt at tegne et kort, så nogen kan finde mig. Jeg ser på de sorte og lytter til deres bløde klikkende stemmer. Det lyder næsten som et viskende vandløb, og jeg tager blikket væk. De er ulækre. Vi går videre for at komme udenom renterne, men der kommer nogen imod os, så der ikke er plads, og så er jeg nødt til at gå tæt forbi dem, og så mærker jeg noget på min læg. Jeg ser forskrækket ned, og det er en tynd renterdreng med store mælkeøjne og sorte rosiner som pupiller, der har rakt ud efter mig, og kvalmen stiger så hurtigt op i mig, at jeg svejer. Solvej griber fat i mig og trækker mig væk, mens hun lærer og siger, så virker selv en renter har hvidt skelet. Men hjemme skrubber mig der, hvor jeg er blevet rørt, både af renteren og Solvej, indtil huden er helt rød, og der er rifter, som er lige ved at bløde, og bukserne smider jeg ud, selvom de er helt nye og har nogle smarte guldstriber på. Vigga Morgenstjernes dagbog, kapitel 13. I dag var jeg inde i byen med nogle af dem, jeg går med, og så sagde ham, der tit var Hække, at han engang havde stjålet et par sko inde i en butik, og det blev jeg helt styrtet over, for det er da billigt. Men hende med arret og hende, der tit tykker tykkegummi, sagde, at de butikker ikke savner de par ting, og min mund var meget imod, men den sagde heldigvis ikke det hele om det, og så begyndte jeg at snakke om Berg, og hvor skønt det skal blive at komme til Berg, og min hjerne skal slås med at finde på gode ord om Berg, mens den er bange for, at den er sikker på, at jeg alligevel ikke kommer med, fordi Solvej og far ikke har styr på noget, og mens vi går der og siger noget om det, og jeg får det dårligere end værre, får jeg pludselig øje på en fyr, og så røg det ud af munden på mig. Ikon,
for jeg er ret sikker på, at det var ham, og så kiggede fyren, og det var Ikon Fessel, og vores øjne så hinandens et øjeblik, og så gik han videre, sådan som en helt almindelig fyr, uden at svæve, som man ellers skulle tro, han ville, når nu han digter så dejligt, og han lignede en, der sådan rigtig havde det skidt, og var tung i tanken, og jeg fik lyst til at løbe efter ham og sige et eller andet, men de andre begyndte straks at drille med, hvem var det, og begyndte at synge, Vigga er forelsket, Vigga er forelsket, og så måtte jeg bruge al min tid på at undgå at se dum ud. Men så fik jeg da øvet det i en rigtig situation, og ikke bare en øvelse, og det er også vigtigt, når man gerne vil se ordentligt ud. Da jeg kom hjem, fandt jeg på det her. Sorte bøtte, mælken er giftig, og du nikker aldrig med vinden. Det er godt nok hårdt at skulle undvære dutterne. Nu skal vi selv vaske tøj og gøre rent og lave mad. Jeg får ruskende hænder af at skulle hjælpe til at sætte på plads og rydde op. Jeg har der andet at bruge min tid på. For eksempel at øve på mine s'er og t'er, og hvordan jeg skal stå, så lyset hele tiden er bedst for mit hår, og hvordan man sætter en mine fast, der skinner af overskud, uanset hvor meget ondt i maven jeg har det. Hvis ikke Camilla får mange piller hver dag, så begynder hun at hyle, og det har hun gjort alt for længe nu, og det er vel ikke noget, jeg skal tage mig af. Hun er jo ikke mit barn. De kunne bare have ladet være med at få hende. Men nu viser det sig, at det latterlige lov har hylet mig ud af mit eget værelse. Camilla har viftet med sine hvide streger og sit hyleri og fået Solvej og far til at sige, at det er bedst, hvis Camilla får så meget lys som muligt, og det er der jo i mit værelse, og der er ikke andre steder, hun kan være, hvor det er bedst. Og hvor skal jeg så bo henne? Jamen det kan jeg i linjeværelset i kælderen, hvor en af dutterne var før. Måske skulle jeg også skære mig selv. Det er der et par stykker, der gør af dem, jeg går sammen med. Hende med øjenbrynene, og den anden, der næsten altid tykker tyggegummi. Det er åbenbart sådan, man skal få opmærksomhed her i verden. De tager i egentlig taget slet ikke hensyn til meget, så meget er sandt. Hvorfor kan Camilla ikke bare dø? Hvis Camilla mangler lys, så kan hun da gå sig en tur, eller lægge sig under en klar præsending i haven, eller sætte sig i nogens drivhus. Jeg prøver også at græde, men det virker slet ikke som når min søster gør det, og far siger, at det jo bare er for en tid, til vi har fået styr på det hele igen, med konjunkturerne og nogle andre ting, han ikke siger mere om. Og Solvej siger, at det er rigtigt, og begynder igen at køre på det med det fælles, og hun spørger, hvorfor det er, at de altid skal slås med mig, og at jeg skal lade være med at skabe mig, og hvis jeg bliver ved på den måde, så ender det med, at jeg får et vanskeligt sind. Og det kan godt være, men ingen er fælles med mig. De er alle sammen ude efter mig, og det kan være, at de kom på andre tanker. Hvis jeg hængte mig, så kunne de stå der og glo på min drejende krop og håret, der skinner tragisk i skæret fra den bare elpære og rigtig synes, at de er dårlige forældre. Selvom de sikkert bare er ligeglade, i hvert fald Solvej. Jeg må flytte, og der er mørkt og snævert, ikke mere end 79 kvadratmeter. Det eneste, jeg kan se, er jordens højde, der bærer græsplænen og lidt himmel bag frugttræerne og den høje tætte hæk. Det er det. Nu bor jeg her som en dut i kælderen. Min tur ned i skidtet kan åbenbart måles i, hvor jeg bor i deres dumme hus. Jeg hader Camilla. I øvrigt er der ikke så mange møbler hernede, som der plejer. Rummene runger underligt. Det er lige sådan noget spøgelser elsker. Godnat, Ikon. Jeg håber ikke, du græder lige så meget som mig i nat. Vigga Morgenstjernes dagbog, kapitel 14. Undskyld, at papiret buler, men jeg græder så meget lige nu. Det er fuldstændig vanvittigt, hvad jeg efterhånden skal stå model til. Og du vil slet ikke tro på, hvor jeg sidder og skriver det her, og hvad der er sket de sidste par dage. Livet er et lår. Sådan her sagde far i sidste uge. Det er jo kun nogle dage, et par uger, højst en måned eller 2. Et halvt år i værste fald, tror jeg. Tænk, sådan sagde han, og han prøvede endda at smile samtidig, og han prøvede endda at se på mig. Han er ellers altid fjern i blikket for tiden. Så nu er vi her alle sammen, hos Famme. Mit værelse ligger godt nok øverst i hendes store gamle træhus, som er fyldt med lange knirkende trægulve. Der er stor udsigt over bakkerne og bugten og alting, faktisk meget bedre end i mit gamle værelse, hvor jeg kun kunne se et snit af bugten, men det jamrer og knager, som om det er på vej væk,
og en gang imellem kan jeg høre noget, der pusler inde i væggen, og andre gange ligesom et fjern piv eller noget, som jeg ikke kan finde ud af, hvor kommer fra, som om et lille spøgelse er blevet fanget i en knast eller noget. Jeg kan ikke lide det. Hvad må der skal ske med vores gamle hus? Kommer jeg nogensinde tilbage? Hvad er det hele for noget? Når jeg tænker på det, så kigger jeg på bugten derude, og tænker, at hvis jeg kommer højere op i verden, så kan jeg se det hele, og behøver ikke mere bekymre mig om det, der kommer, for jeg kan se det på lang afstand, og alting er småt og utydeligt og betyder ingenting. Så skal vi sidde og spise sammen hver aften, for vi er gæster, og kan ikke bare være, som vi helst selv vil, det vil sige mig på mit værelse, og det er en eller anden gammel dut, som Famme har, der laver maden, men det smager af kogt pap, og vi må ikke engang bruge hende til vores eget. Jeg har prøvet, men så ryster hun på hovedet og siger hver gang nogle ord, der suser i mine ører. Måske er det vinden i ørkenen, hun sikkert kommer fra, hun prøver at efterligne. Hun går ligesom en and, men Famme kan godt det der sprog, eller hvad det er. Men vi må altså ikke sætte dutten til noget, så jeg skal stadig selv rydde op af alt det der 0 turkis noget, og Fammes hænder er så rynket, at det ser ud, som om hun altid har ligget for længe i bad, og det er ulækkert at se på, og hun smasker, når hun spiser, og så sætter hun sig hele tiden på alt det, der bliver sagt, så det ikke er til at få et ord indført, og hun snakker hele tiden om de gamle dage, som om gamle dage skulle være bedre end nye dage, og gøre dig ekstra klog, men det tror hun. Og hun fortæller hele tiden lange, indviklede historier om alt muligt gammel bras, hun har lavet og været med til over i det mørke oprinten, og mumler, som man ikke kan høre halvdelen. Og hun bliver ved med at gribe ud efter mig, så jeg er ved at få ondt i hoften af at skulle vride mig ud af hendes greb. Men så hører jeg far sige noget til Solvej, som det vist ikke var meningen, jeg skulle høre, om at Famme i virkeligheden er vældig rig, og han tror, hun gemmer alle sine midler her i huset, men at hun ikke vil af med dem, og så bliver døren lukket, og jeg kan ikke høre mere. Ikke andet end ideen, der er flammet op, og nu står og buldrer indeni, og hvis ikke jeg gør noget snart, så brænder den mig til kul. Så i dag lod jeg mig fange, og bliver med det samme bange for, om ikke alle de år, som snitter rynker i Fammes ansigt smitter, og så lugter hun som et æble, der har ligget alt for længe på kakkelovnen, og så tager jeg en pattestemme på, som jeg har øvet længe, og begynder at fortælle Famme om alt det lede, som sker for mig, og hvor uretfærdigt det er, at mor og far ikke vil lade mig komme med til Berg. Hvis bare jeg havde midler, så kunne jeg få det hele til at blive godt igen. Et øjeblik kigger hun på mig, og jeg er lige ved at tro, at hun vil hjælpe mig, men så begynder hun at le højt, og det er ikke en rar lyd, og så siger hun med en stemme, der bobler og helt hæs af serut, så jeg får lyst til at rømme mig, og jeg ville i hvert fald ønske mig, at hun rømmede sig, men jeg tror, en blodprop gik forbi min hjerne, da hun sagde det, for det var som om mine øjne slukkede, men mine ører kunne sagtens huske, at Famme lige havde sagt, du slægter din far på, han går også i alt for store, slappe bangebukser. Hvis der er noget, du vil have, kan du jo bare gå med aviser, eller stå i en grillbar, eller passe børn, eller gøre rent, eller lufte hunden, og i en snæver vending kan du altid nænse. Du har sådan en manke, som filajserne vil elske at ruske dig rundt med, og jeg glor på Famme og hendes indtørrede mund, der ligner sådan et sted, hvor en masse små floder flyder ud, og så vrider Solvej sig og siger, at nu bliver det vist lige morsomt nok, og skubber til far om, at han skal sige noget, og han siger hvad, og ser sig forvirret omkring, og Solvej kalder ham Vilhelm, som hun plejer, når hun er sur på ham, og forlanger, at han siger noget til sin farmor, men Famme fortæller, mens hun har godt fat i min arm, og de der gamle, krogede fingre borer sig ind i mig meget længere, end hvad jeg har arm til, og siger, at man aldrig skal gøre sig for god til at lægge sider til en smule dask. Når tiderne er trange, tror du måske, at jeg har fået noget i livet, uden at gøre noget for det, og hvis hun kan, så kan jeg også, og mere af den slags. Det var som om en formørkelse opslugte stuen. Jeg tror, jeg må være hensvimet et øjeblik. Da jeg kom til mig selv, var Famme væk, og Solvej klappede mig på armen, som når man ikke rigtig ved, hvordan man skal holde en dukke. Jeg opdagede, at jeg havde tisset lidt i den der ting, man har på for neden. Ja, jeg kan ikke lide at skrive ordet, det er så grimt. Nå, jeg er så træt, at mine øjne er ved at trille ud, og føler mig helt udgrædt og hvid og tom indeni, som om jeg har stået i frostvejr og stirret i timevis på en kalket væg ude på landet. Jeg orker lige at sende en tanke til stakkels Ikon. Nu ligger han nok stakkels alene i sin seng et sted, og stiger på alle de ord, han kommer til at skrive, men aldrig bliver helt glad over.
Så trist kan man nok ikke være uden at græde, selvom han er en dreng. Vinden tager vejret fra solen, der ikke ejer en stråle selv. Vigga Morgenstjernes dagbog, kapitel 15. Minus Famme og hendes hænder, og at hun ikke vil hjælpe mig. Solvej, der hele tiden ser på mig, som om hun synes, jeg har spild af tid. Camilla, helt sikkert Camilla, der bare er Camilla, og bare hun vil lade være med det. Skolen, hvor Irse og de andre aldrig laver andet end at kigge på en og tænke deres og sit, og det er ligesom at skulle gå med bind for øjnene på en bro af et tyndt rør over de 2 tinder på Berg. Midler, der altid mangler. Dutter, som der heller ikke er nogen af. Ikke engang en dut til at skrive alt det her ned, for jeg har fået en hårknude på mine fingre, der er øm og rød. Famme og hendes historier. Far er her aldrig, og når han er, så ser det ud, som om han er ved at blive spist af de sorte rande, som bor under hans øjne, og Solvej sukker hele tiden, som om livet i hende er en hårbolle, som hun ikke kan hoste op, og på akademiet snakker de inderst ikke om andet end Berg. Minus, minus, minus. Plus. Ingenting. Der er 0 plus. Bare de kunne lade være med det Berg. Berg mig her og glitre mig der, de 2 tinder og albedækket, og hvor skønt det hele bliver, og jeg skulle lade som om alting er lige som det skal være, er altså vældig anstrengende debs, det er ikke til at holde ud. Så efter skole tog jeg ind til byen og gik bare rundt som en hjemløs, og det var som om jeg så Giggavang på en ny måde. Jeg kiggede andre steder hen ind på de fine butikker og fik øje på folk, der gik rundt i krumbøjede frakker og øjne, der ikke havde set noget sjovt i lang tid, så de var sådan helt ormede i blikket, og snavs var der over det hele, og folk skubbede til hinanden, og mundene skubbede også til hinanden, og det hele blev så sort, at jeg gik ind i Grosso, så det virkelig ikke kunne nå mig. Og over hylderne og reolerne og stativerne og kundernes stive ansigter og ekspedienternes lille uniformer flyder dæmpet højhyggemusik og minder mig om Berg, og hvor ondt i maven jeg plejer at få i højhyggen, og hvor lidt i stemningen jeg er i år. Jeg endte op i smykkerne. Folk gik frem og tilbage, og pludselig fik jeg øje på en montre, der stod åben. Der var ingen ved den, og der kom ingen. Jeg gik hen til den, og så var det som om ens hånd helt af sig selv tog frem og greb en håndfuld ringe og ørenringe, og så mærkede man en hed varme, der løb sig ud i ansigtet, og så gik man bare lige ud, mens hånden fik smykkerne til at gemme sig, og øjnene skulle ikke se andet end mod en udgang. Man gik bare forbi det hele med stift blik, og så kom man ud i den friske luft, og der var ingen, der råbte, og eftermiddagen stod der bare og var mørk og tog imod en, og ledte en ned langs Grossos facader, og lige da jeg mødtes med en stor lettelse indeni, der skete det. Nå, Solvej er lige brædset ind og har råbt en hel masse rødt i hovedet om vasketøj og sådan noget. Senere, Debbie. Vigga Morgenstjernes dagbog, kapitel 16. Det giver et ryk i mig, og lige bagefter kan jeg mærke ligesom en smerte i min arm, og så er der en stemme, der siger noget. Under mig tripper mine fødder, for trækket flytter mig, og det gyser helt op i mig. Og så står jeg ansigt til ansigt med ham der rygeren fra anden overklasse, og bag ham flyder et par hvide grin i skæve bukser. Jeg tror, de andre kalder sådan nogen for peberdrengen. Ikke helt rentere, men heller ikke rigtige vingere. Mit hjerte hopper lidt skævt rundt i brystet på mig, og hovedet føles som en lille rundtosset vind. Han står helt tæt, og rygeren er i hvert fald ikke Felix, det kan jeg godt sige dig, Debbie. Nå, hvad har vi her, siger han, og så siger jeg selvfølgelig, slip mig, for jeg blev jo godt gyst op, men så tager han endnu hårdere fat, og sådan er der aldrig nogen, der har rørt ved mig, ikke engang Famme gør det så stramt, og så siger han, at han vil se, hvad jeg har, og så siger jeg, hvor, og så rykker han mig ind til sig, så jeg kommer til at røre ved hans, altså dreng, og det er værre end at få stød i fysik, og så siger han, ligesom når en kat får øje på en hund, at jeg ikke skal spille smart, er du med? Og så skubber han mig tilbage, men sådan at de andre, han har med, laver en mur, så jeg ikke kan slippe væk, og så peger han over mod en mand, der ikke ser ud af noget særligt, der står nede ved den anden indgang,
og så siger han, at det er en af hans venner, og han er butiksdetektiv her, og hvis jeg siger noget til ham, så kommer politiet, og jeg har aldrig haft så svært ved at holde mit ansigt dyrt som nu, og jeg prøver at komme væk, ligesom en badebold, der driver ned langs stranden, men peberdrengen er i vejen, og så siger rygeren, at hun, altså jeg, har så blå øjne, at man skulle tro, at jeg slet ikke forstår nogen ting, og de andre fniser, og så står rygeren og kigger på mig, som om han er stødt på et stakit af tanker, som han ikke lige kan komme udenom, og så siger han, at han vil foreslå mig noget, og så står jeg der med is og brand i alt det hele, og har en håndfuld ting, som jeg ikke har betalt for på mig, så håret følger med, da jeg nikker og siger, ja, men slip mig nu, og så bruger han igen katten til at sige, at her er det ham, der bestemmer, om jeg er med, og det er jeg jo, for jeg får vel ikke lov til at gå, hvis ikke vel. Altså, drenge er så dumme nogle gange, eller de fleste. Og så siger han, at jeg kan gøre ham en tjeneste, og hvis jeg gør den godt, så glemmer han alt om det, han har set mig gøre. Og så spørger jeg om, hvad det er, og stemmen er ikke som mit hår, som jeg er sikker på, ser ret godt ud i den belysning, der er herude, for den lyder sort og lille. Og så siger han, at jeg skal holde noget for ham. Og så ligner han en, der har taget meget mere end alting, uden at måtte. Og så nikker jeg bare og kvækker, ja, slip mig nu. Og så kommer den der igen med, hvem der bestemmer. Og så siger han, at han vil give mig en pakke, som jeg skal passe på, indtil han siger, at han vil have den igen. Er du med? Og jeg må virkelig anstrenge mig for ikke at vende øjnene, for hvor skulle jeg ellers være andet end med? Jeg står lige her. Og så siger han, at hvis nogen får noget at vide om den pakke, som jeg kommer til at holde for ham, så er det min skyld, og så ved jeg nok, hvad der sker. Og så kommer jeg til at spørge om, hvad der er i pakken, og så venter vi alle sammen, sådan at øjeblikket bliver helt trykket sammen til en lille kugle, der bare venter på, at der skal ske noget. Og jeg når sådan at blive lidt blank indeni, og så siger han med sådan et underligt skær i øjnene, der er grønne og ikke turkis, at det er stof, og at hvis jeg ikke havde så blå øjne, så ville han få mig til at løbe det, og så kunne vi være kvit med det. Men nu skal jeg holde det, til det ikke er farligt mere, og der falder en sten ned i min mave, for hvis der er noget, de voksne ikke kan lide at bryde os om, så er det stof, og alle siger, at det ødelægger unge mennesker og andre, og det er lige sådan noget, der kan få dem til at få folk til at forsvinde ude på Fabriksvej 12, og at skrive det er som om, jeg skriver lige på det, som de kigger på for at opdage, at nogen gør ulovligt, og så siger han, at hvis der sker noget med hans stof, mens jeg holder det, så vil jeg få tæsk til, at jeg ikke var andet end hud og blæver. Og det var lige før jeg kom til at fnise, for man slår da ikke på piger, det ved alle da. Men så tog han igen fat i mig og siger, at han ved, hvor jeg bor, eller kender nogen, der ved, hvor jeg bor, og at han vil kontakte mig senere. Så er de pludselig væk, og jeg står i lyset med mit hår og en sten i maven, og temmelig mange øreringe og min helt egen store trussel, som nu hænger over min nat, og det er derfor, jeg måtte stå op og skrive det i dig, Debbie. Fik af Morgenstjernes dagbog, kapitel 17. Hej DB, du tror det er løgn, og det er lige før jeg selv tror det, men efter Vangsk i dag, så trækker Gunvor mig til side. Ja, for det må jeg godt kalde hende nu, siger hun, når bare der ikke er andre, der hører det. Midt mellem, at det har ringet ud, og de alle sammen går til frikvarter, og så står man der med lærerinden, og så spørger hun, om det går godt derhjemme, og om jeg har problemer. Og de andre glor selvfølgelig og kaster blikke og ørekroge, for nu ligner jeg en, der står med foden i hjælpeklassen. Og jeg kan godt sige dig, Debbie, at det var svært at få det til at se ud, som om alting var lige som det skulle være, og Gunvor lugter særlig meget af jordbær i dag. Og så får jeg de der dumme blomster i knæene og prøver at dække mine kinder med håret, for det har jeg jo heldigvis, selvom det er som om børsten sluger flere og flere hår. Og jeg ryster på hovedet og siger, nej da, hvorfor tror hun det? Og så bliver fru Rea ved med at spørge, og hendes stemme lyder, som om hun tror, jeg har det dårligt. Og så rører hun mig. Hun lægger sin hånd på min skulder, og alting forsvinder i et sus af blod og trommer. Og skammen står som en stor port over mig, og det er lige meget, hvad var jeg vender mig. Så bliver jeg nødt til at gå igennem den. Og de sidste fniser, og så står jeg der alene med fru Rea, der dufter af jordbær og varm majtasker, og har taget sin hånd væk, men jeg har buketter i knæene. Jeg kan ærligt talt ikke huske, hvordan jeg kom ud derfra, og nu håber jeg ikke, at Gunvor tror, at hun skal tage fat i far eller Solvej, og de andre stod selvfølgelig og fnes og glodede ude på gangen og tænkte sit, og anemonerne visnede hurtigt. Og som om det ikke var nok,
Så kom nogle af dem, jeg plejer at gå med, hen i fællesen og sagde, at jeg vel skal med til Berg, for de synes, jeg havde set lidt mærkeligt ud på det sidste, om ikke jeg glæder mig vanvittigt. Det gav sådan et stød i maven, at jeg var lige ved at tabe mit høje smil. Heldigvis kunne mit hoved huske at nikke, som om alting er strålende i orden og helt turkis, så jeg tror ikke, de fik mistanke. Hele verden tænker kun på at rumpe sig sammen mod mig og gøre mig lav og lille, og de mennesker, som absolut ville have, at jeg kom til verden, kan ikke engang sørge for, at jeg har det lidt godt. Nu er det her en dag, der ikke er, lavet af en masse timer, der heller ikke er, stablet oven på hinanden til meningen med at være til at trykket flad og evig. Farme sagde i dag, at over i oprinten prøver alle munkene at finde freden, før de dør, og at det skal jeg også. Jeg har altså ikke lyst til at tænke på døden. Den er bare så stor og sort og får folk til at forsvinde, ikke fordi det gør noget egentlig for dumme mennesker, er der nok af, men en dag er en, man kan lide, måske væk, og hvad skal man så gøre? Jeg kender ikke rigtig nogen, der er døde, bortset fra min hamster Torsten, som jeg engang nu går rundt på gesimsen uden for mit vindue for at se, om han turer, og det gjorde han hver gang, indtil en dag en musvåge kom og tog den, men jeg nåede ikke at fange det, så jeg kunne vise det til nogen. Så jeg sagde bare, at han var blevet væk, og at jeg ikke kunne finde ham igen, og når voksne altid har travlt, så er der ingen, der rigtig orker at tage sig af noget, så det gik hurtigt i sig selv. Se nu, hvad Famme får mig til at tænke. Hvorfor kan hun ikke lade mig være i fred? Det er som at have en irriterende vips efter sig hele tiden. Bare vi boede et andet sted. Mit hjerte banker tungere og lyder som en tog, og jeg kan ikke lade være med at tænke på rygerens pakke, der kommer, og hvornår gør den det, og er noget farligt og ulovligt, og det er som om små lyster til at græde iler op og ned over mit hele jeg, og Fabriksvej 12 bliver ved med at dukke op, som om jeg allerede står derude og skal til at forsvinde derind, og jeg ved ikke engang, hvordan der ser ud andet, end at det er meget værre end fars papir og dårlige karakterer, man ikke kan købe sig ud af. Det er ligesom det værste, som de voksne kan finde på, der lever derude, og ingen ved egentlig rigtigt, hvor det ligger henne, og om det overhovedet er til, men sådan som jeg kender Vang, så skal der nok være noget om snakken, og nu kan jeg ikke lade være med at tænke på det, og så opdager de, at jeg tænker på det, og nej, nu har jeg jo også skrevet det, og det er det samme som at sige, se, Vigga Morgenstjerne ude ved Krystalbugten er helt ulovlig, så vi kan lige så godt tage ud og hente hende, og så bliver jeg endnu mere bange, og det er som om en stor knude bliver pustet op inde i mig, og det hjælper ikke engang at prøve at skrive et digt, se bare her, hvor lidt det hjælper. Pakken ligger vred og stille, men er viklet ind i rød tørresnor og plaster til børn. Og hvorfor er jeg blevet inviteret? Jeg bliver gal. Vigga Morgenstjernes dagbog, kapitel 18. Kære Debbie, der er gået 2 dage. Jeg kan ikke mere. Tankerne er nåle, der stikker mig hele tiden. Jeg kan ikke sove og gider knap nok børste mit hår. Den dumme pakke. Det er som om den er blevet virkelig og bliver ved med at lave sig om indeni, hvordan den ser ud. Nogle gange er den noget, som der bare er viklet en almindelig plastikpose om, som om det er en bog, man lige har taget med i regnen, og ikke særlig pæn, og andre gange er det sådan en stram en med brun papir og snor om, ikke en gave, men sådan noget ulovlige sender fingre og ører til hinanden i. Det ene øjeblik er den stor, det andet lang, men jeg gider ikke mere. Så må de tage mig, men jeg kan ikke, så i dag går jeg lige hen til rygeren i fællesen og siger, at jeg ikke vil holde hans dumme pakke, så kan de bare slå mig helt til ihjel og bliver. De vil bare gøre mig en tjeneste. Det vil jeg sige, så sandt som jeg er Vigga Morgenstjerne. I dag skinner solen for en gangs skyld, og der er lidt frost i luften, og Krystalbugten glitrer derude, så det ser ud som om den er fyldt med diamanter og andre rige ting, og hvis jeg kniber øjnene sammen, ligner den et stort lysende rumskib, der hænger og bare venter på at gøre det, som rumrejsende gør, når de er på tur. Langt under mit blik ligger kystvejen. Bare jeg kunne tage med den og forsvinde ud af det her lede liv. Mens jeg tænker det, så ser jeg en lille gul prik komme til syne på vejen. Det må sikkert være el i bil. Der kører en glad mand, der ikke har andet end munde af mætte og et virkelig billigt arbejde at gøre det med, men hans tænder får så meget luft, at de er helt hvide og skinner og stråler om kap med bugten. Men så dukker pakken op igen, og rumskib og el i bil forsvinder. Hvis jeg skal være helt ærlig, så er jeg ret træt.
Det er som om jeg hele tiden er en fjer i andres luftforfindende, og nogen, som jeg ikke kan se, bestemmer, hvem der er noget og hvem der ikke er. Det er lige før, det ikke er umagen værd at være noget. Ej, sikke noget at skrive, Vigga. Men alligevel, når sådan en som Irse kan nærmest blive mere værd end mig, hvor ender det så ikke? Er det mon ham, der altid piller sig i læben, som bestemmer, om jeg er en gulder? Eller hende, som engang lugtede lidt af tis? Kan det være ham, der stammer, eller hende, der kender ham, der engang ødelagde akvariet i fællesen? Hvem er det, der bestemmer, om jeg er guld eller ej? Nogle af dem, jeg plejer at gå med, siger, at de kender nogen, der har sagt, at der engang var en over i Vestervang, som blev så udstødt, at hun begik selvmord på sin kat. Jeg håber ikke, Ikon har begået selvmord. Det plejer den slags, når det hele går forkert. Han er sådan en, det går forkert for. Hans hjerte bliver knust ikke kun én gang, men mange gange, indtil det ikke er andet end støv og forkert. Stakkels ham. Nå, DB, det var godt nok svært. Jeg måtte vente 3 frikvarter inden modet turde vise sig, og så gik jeg lige over til Rygeren og de der, han går med, og sagde til ham, at jeg var ked af det, men jeg kan desværre ikke passe på hans pakke, hverken nu eller aldrig, og inden jeg fik sagt mere, begyndte jeg at græde. Jeg har aldrig grædt så meget så snart, og så blev han sådan helt hurtig og dukket, som om vi legede skjul, og så trak han igen i mig, mens han sagde, som den der sure kat, hvad laver du? Du kan sgu da ikke bare komme midt i det hele og begynde at vræle og snakke om pakker, er du tosset? Og så hev han mig om bag en plante, en af dem, som de siger, der bliver gjort hemmeligheder bag, og jeg kan mærke, at hele fællesen prøver at glo igennem de tykke blade. Det er vist en plante, der kommer fra oprinten. Den er egentlig ganske køn. Og så begyndte han at sige, at det ikke var aftalen. Jeg skal ikke bestemme, hvornår noget skal ske. Det er ham, der bestemmer det. Men så begyndte der at gå hul på alle de huller, som tankerne havde stukket de sidste par dage, og så zigzaggede der sig en hel masse ord ud af mig mellem tårerne, der virkede underligt store og varme som feber, og jeg begyndte at hikke, men jeg kunne stadig mærke gloheden over det hele, og at der ligesom var blevet mere stille, fordi de garanterede alle sammen spændte deres ører helt op for at høre, hvad der skete. Og så begynder Rygeren at grine midt i det hele, og de der peberdrenge fra før dukker op, og han begynder at sige noget til dem, men ordene hopper over hinanden, for han griner så meget, og så griner de andre også, og så begynder jeg at græde endnu mere. Det er som om et vandfald af tårer vælter ud af mig, så der vel ikke kan være blod tilbage, for er blod ikke mest vand? Men man kan vel ikke græde blod, selvom det føles sådan, og så holder han op med at grine og snakker om, hvor nem jeg er, og de andre holder lidt op med at grine. Og der er selvfølgelig også nogle nysgerrige hoveder, der har våget sig herhen, og deres øjne er helt stive og spærret op, og så jager peberdrengene dem væk, og så begynder Rygeren at se ud som om, at nu må jeg godt holde op med at græde, og han ser sig om, som om han er ved at blive nervøs for, hvad der nu sker, og mine tårer er også ord, og det hele kommer ud, alt for meget ud, og så lægger Rygeren en hånd på mig og prøver at tyse på mig, som man gør på en baby, der virkelig ikke har det rart, og så siger han, at det jo bare var for sjov, det var bare for at drille, og om jeg ikke nok vil holde op med at græde, for selv en pige kan ikke tåle at græde så meget, og jeg er begyndt at ryste og har gåseknopper på armene, og det hele er så koldt, og mine tænder klapper. Og så siger han, at nu må jeg altså holde op. Det ender med, at han bliver opdaget, og det er ikke så godt i forvejen, og hvis jeg kendte hans far, ville jeg hjælpe ham og holde op med at græde ret meget med det samme. Og så er det, som om jeg ligesom falder sammen, og de der peberdrenge prøver at holde mig oppe, og så siger Rygeren, at han godt nok har fortrudt, at han har gjort sådan over for mig, om ikke han kan hjælpe mig med noget, om han ikke kunne gøre noget, så jeg endelig ville holde op med at være på den der måde og suge alles blikke og lyst til at sladre til sig, og så hikkede jeg et eller andet, som jeg ikke lige kan huske, hvad var, og så var det, som om han ligesom lyste op, og så sagde han, at han havde en idé, og at det hele nok skulle gå alt sammen, om jeg ikke godt nok kunne lade være med at græde så. Og så var det ligesom om, at alting bag den der store brintplante ude i fællesen løste sig op. Lidt som når nogen punkterer en sæbeboble med røg i, som nogen har lavet. Vigga Morgenstjernens dagbog, kapitel 19. Der findes andre ørkner end dutternes, fyldt med sand og stjerner. Mig og Rygeren går ned gennem nogle rungende blokke af rå beton, der kun bliver lyst op en gang imellem. Det er som om, der flyder en stor klump af frysende nerver rundt midt i mig. Vi går ind i en opgang. Trinene er beskidtet.
Pudset på væggen er skallet af i store flager, og der lugter af kål og kolde ovne. Da vi ikke kan komme længere op, banker han på en dør. Jeg spørger igen, hvad det er, vi skal, og så siger han igen, at det skal jeg ikke bestemme, hvad vi skal, om jeg er med, og det har han spurgt om så mange gange, at jeg tror, han måske er lidt bagefter, for det kan han vel se, jeg er. Og så siger han, at hvis ikke jeg tager imod hans hjælp, så, og her siger jeg så med ham, men ikke højt, så får jeg så mange tæsk, at jeg ikke er andet end hud og blæver, og jeg er ikke en, der ved, hvordan sådan noget bliver til, men det er nok ikke sjovt at sidde med ved det morgenbord, som rygerne er vokset op med. Det er bare et gæt, og så kommer jeg i øvrigt til at tænke på, hvad alle de andre tænker om, at jeg sådan er alene sammen med rygeren og hans rygte, der altid løber i forvejen som en skygge, der er travlt. Så går døren op, og mit blik falder ned som en bold til pigernes gymnastik og lander på en mand i sådan noget tøj, som min far er på, når han arbejder, der ligger på alle fire og ser spørgende op på os, og rygeren siger noget, og så lyder der et skarpt pift, og det giver et sæt i manden, der vender, og forbavsende hurtigt kravler ned ad en lang gang. Medmindre mine øjne er begyndt at snyde mig, så ser det ud, som om han har en tynd hundesnor hængende efter sig. Jeg skal til at sige noget, men rygeren giver tegn til tys. Lidt efter kommer et væsen skridende mod os, og bagved kan jeg se manden kravle. Væsenet kommer nærmere, og det er en pige, der ikke er så meget ældre end mig, og hun har sådan en masse lag tynde sorte strimler stof på, der hænger som en slags dragtkjole, og hun er høj og tynd som en strandsiv, og så ser hun bare koldt ud i luften, så den får lyst til at tage et andet sted hen og vender om og er ved at falde over manden, som hun sparker til, og så følger rygeren efter, og jeg bliver stående som en ske i sukker, indtil han hiver i mig. Vi ender inde i en stue, der er indrettet helt anderledes, end hvad man skulle tro efter at have set området, bygningen og opgangen og hende. Det ligner et værelse på Berg, og jeg får et stik i hjertet. Rygeren siger nogle ting meget højt, men pigen råber hele tiden var og lægger hovedet på skrå, og så har manden igen gjort noget, som han skal have skældt ud over. Og mens hun har travlt med det, så siger rygeren til mig, at hun hedder Ella, og at hun har gjort sig selv døv med strikkepinden og kanonslag, fordi hun ikke kunne tåle, at verden larmer med uretfærdighed hele tiden, og det har gjort hende skør. Hun taler underligt og er meget hæs, som om hun hele tiden vågner op med et skrig i munden. Jeg kan ikke lade være med at se på den underlige mand, der bliver ved med at skæve over til mig, mens de andre råber og gør tegn, og hvad de nu skal for at forstå hinanden. Til sidst holder de op med det, og så ser hun for første gang på mig, og det er ligesom at vente på et rigtig godt sted i musikken, bare omvendt. Jeg har aldrig følt mig så lille og som noget, man ikke behøver at regne med. Så råber Ella, om det er rygerens nye stofløber, og så ler rygeren og råber nej, hun kan ikke engang holde en pakke, hun slet ikke havde fået, og så griner de begge to, og manden i lænken ser på mig, som om jeg er kødben, og jeg kan næsten ikke få mig selv til at skrive det her, men jeg har lovet at være ærlig, og jeg lover altid det, jeg holder, og den mand er gammel og ulækker mindst 37, og ser ud, som om han kunne falde over med et hjerteslag, hvornår det skal være, og hans læber er tykke og våde. Føj, og han greb fat om mit ben, som om det var en stamme, og sagde, og det er ikke løgn, kom nu pige, lad mig slikke dig i munden, og så stønnede han, som om han havde ondt i maven. Jeg får kvalme i læberne over at se det her på skrift, så jeg siger en forskrækket lyd, og så trækker Ella hårdt i lænken og siger, fy puha, herr Pes, slem mand, og så slår hun ham mange gange med en tynd bambuspind hårdt, og det er så ækelt, Debbie, for han ser ud, som om han spiser en stor is. Og rygeren fortæller Ella, at han har lovet mig at hjælpe med at lave nogle penge, og så råber Ella, at hvis jeg ikke kan finde ud af at løbe stof, så kan sådan en som mig altid få sig en pilleonkel. Jeg kan finde en fin begynderonkel til dig, så jeg råber pænt nej tak, og så råber rygeren, at jeg skal lytte til Ella, for hun ved rigtig meget om, hvordan man laver penge, når man er en pige. Og jeg råber, at det hedder midler, og så ser de på mig, som om jeg er åndssvag, og så råber Ella, om jeg vil have noget wienerbrød, og så råber jeg nej tak, og råber videre, at det er skidt for huden, og så råber Ella, at tordenrotter er nødt til at æde hvad som helst, når normstormen kommer, og så råber jeg, hvad er det for noget, og så råber hun, at det er, når verden bliver befriet fra magthavernes brug af tid til at slavetrylle folkene i en stor sekundsammensværgelse, der som tandhjul tiktokker ud af en lige blank togskinne, som de vil have fremtiden skal køre af, og så råber jeg, var, og så råber hun, var, og så råber jeg, hvad er en tordenrotte, for jeg forstår slet ikke, hvad det er, hun råber om, og hvor er den normstorm henne, og hvem er med i den, og så begynder rygerne at grine, og så griner manden,
og så slår Ella manden til en klynker, og så råber Ella, om det alligevel ikke var noget med sådan en nem lille perversling, som herr P's her, der ejer en højhyggepyntfabrik og betaler mange midler for at blive dårligt behandlet, og hun råber, at det er den nemmeste slags nens, der findes. Nens, hører jeg, og chokket inde i mig er i hvert fald ikke turkis, det er helt sikkert. Jeg må have glemt at se ud som noget, for både Ella og rygeren og endda herr P's begynder at le, indtil Ella meget skarpt spørger herr P's, om hun har givet ham lov til at more sig, og så ser han op på hende som en hund, der har lavet lort på gulvtæppet og ryster på hovedet, og så slår hun ham meget værre end før og rykker i lænken, så jeg er bange for, at hans hoved falder af, og jeg ryster højt på hovedet og råber nej, ellers tak, og så råber Ella, at hun gør hvad som helst for normstormen, for det er den, der ejer hende, og så er det ligegyldigt, hvordan hun har det med, hvad den gerne vil have, hun skal gøre for at give den penge. Nej, midler, råber rygeren, og så griner de, og så Ella på mig, som når vi leger hver en perlekæde hver, og råbte, du ved, hvor du kan finde mig, hvis du skifter mening, og så er vi pludselig op at stå og ude af lejligheden, og mine ører ringer efter alt det råberi, og min hals går ondt. Så er vi kvit, siger rygeren, og hans stemme runger i opgangen, og jeg nikker bare og spørger rygeren, hvor han kender Ella fra, og så sagde han sådan rigtigt, som om han er en gammel sur mand, der havde været vred på alle mennesker hele livet, både på gader og i klitter, og måske egentlig hed Henry, og tit faldt op til middag, at det skulle jeg bare ikke spørge om. Er du med? Ja, jeg spurgte jo bare. Jeg har aldrig kendt så uhøfligt et menneske, lige bortset fra Famme altså. Da jeg kom hjem, var jeg nødt til at børste mit hår med 584 lange strøg, inden gyset gik ud af mig. Hende Ella er ikke engang voksen, men alligevel meget mere ældre end nogen voksne, jeg kender. Vigga Morgenstjernes dagbog, kapitel 20. En pyt er fyldt med spyt, og på den sejler en orm, med hat og sjov kasket, og synger glad som orm er lang, at kysten vel nok er fjern. Camilla har læst i dig og skrevet i dig. Nå, jeg kan ikke lige finde hende, men hun kan bare vente sig. Det lår, den filet. Jeg niver hendes arme til grød. Jeg har lige fundet ud af, at Felix holder en fest, og jeg er ikke inviteret, men Næsten og Irse og alle de andre, jeg plejer at gå med, skal med. Det er som om livet slet ikke vil have mig i det. Mit navn er skrevet med kuglepen, og så har nogen lagt det ud i regnen, og lidt efter lidt flyder det ud og bliver til en plet, man ikke kan læse. Debbie, kære Debbie, du er den eneste, der forstår mig. Dum som jeg er, så går jeg til far og Solvej, og siger dem i min dagbog og Mylla, og hvor strengt det er, men det er som om ingen vil mig det godt i det her liv, for de slår det hen med et nå, men Camilla har det jo ikke så nemt, ved du nok, og hvad har det med noget at gøre? Det har jeg da heller ikke, men jeg går ikke rundt og læser i hendes dagbog af den grund, og så siger Solvej, at jeg altid tager sådan på vej over alting, og far siger, at nu vi taler om Camilla, så skal jeg og din mor til en meget vigtig komme sammen, der kan være afgørende for morgenstjernernes fremtid, og selvom vi egentlig ikke synes, du er gammel nok til at have sådan et ansvar, vil vi gerne have, at du opfører dig meget voksent og sørger for, at Camilla tager sine piller. Det er meget vigtigt, Vigga, at hun får sin medicin, og hun lytter ikke til andre end dig, og så siger jeg, at det vil jeg ikke, og hvorfor kan Famme ikke gøre det? Men så siger far, at man ikke altid kan stole på, at Famme husker det, som skal huskes, og i øvrigt synes, at alt det med Camilla er noget pjat, så det er bedre, at jeg gør det. Og så siger jeg, at det kan jeg ikke, for jeg skal til fest, og så begynder både Solvej og far at boble som en gryde med vand og siger en masse kedeligt om ansvar og fælles anliggende og slet ikke gammel nok, og jeg bliver bare endnu mere sur. Men så begynder Solvej at snakke om stuerest til den anden side af nytår, og til sidst nikker jeg, så de holder op, for jeg får ondt i hovedet af al den larm. Nej, altså, halvvejs i natten vågner jeg,
og jeg kan mærke, at der er noget i vejen, og så begynder mit hjerte med det samme at ekspresse, og jeg stiger ud i mørket for at få øje på alle dem, der står herinde og ikke vil have mig med til fest, og tankerne dunker, og hjertet hviner, og det er som om blodet ikke ved, hvilken vej det skal løbe rundt inden i mig, og jeg vender og drejer mig. Søvn kommer og gør dine ting, men til sidst kan jeg ikke tåle det mere, ligesom når man piller ved et plaster, der bare skal af, og så tænder jeg lyset, og så sidder der en lille brun mus midt på gulvet. Den sagde skviv, og så høl jeg, og så løb vi vist i hver sin retning, selvom jeg stadig var i min seng, men jeg må være løbet galt, for nu gør min fod rigtig ondt. Jeg lå længe under min dyne og kunne høre mit hjerteslag, gadung, gadung, og hver gang jeg kom til at tænke på, hvad nu hvis den kravler op til mig, så blev det endnu tungere, som om det havde tænkt sig at slå mig til mos midt i mørket under dynen om natten. Men så kan jeg høre det der skviv igen, og så bliver jeg altså sur, Debbie. Er jeg en mus eller en vigga? Skal jeg virkelig bare lade mig trykke flad og lade være med at samle mit tabte ansigt op? Skal jeg bare sige mæge og undskyld resten af mit liv? Så nu er det nok, for nok er godt nok meget. Jeg vil tage til den fest og samle mit tabte ansigt op, og så skal jeg vise dem, og jeg vil gøre alt det, der skal til, indtil det er nok, og jeg har allerede en hemmelig plan, som jeg ikke engang vil fortælle dig, Debbie. Ja, jeg tager en hemmelighed for dig, så kan du have det så godt. Vigga Morgenstjernes dagbog, kapitel 21. Ej, Debbie, jeg har endelig fået fat i noget, som er så skønt og fantastisk, at jeg er sikker på, at når jeg viser det frem til Felix' fest, vil de andre skinne i øjnene af utroskab over, at sådan noget faktisk eksisterer, og at det er mig, der har det, som nok den eneste i Vang, og så bliver jeg festens perle, selvom jeg ikke egentlig er fuldstændig inviteret, og så bliver jeg helt med det samme sikker i de inderste igen, og de vil krydse om mig og høre efter, hvad jeg siger, og så følger de alle sammen med mig til Berg, for far får punkteret den der konjunktur, og så bliver alt som det plejer, bortset fra, at jeg ikke gider at være kæreste med Felix igen. Det er slut. Nej, jeg vil finde en anden, som dem jeg går med, og dem der kender til dem jeg går med, og som ved hvem jeg er, vil være misundelig over, at jeg har, og selvom jeg har slået ordet op, og det ikke findes, så bliver jeg igen en rigtig piedestalpige. Kære dagbog, det er mig igen, og du må undskylde, at jeg har revnet et par af dine sider, men det jeg skal skrive trykker mig så hissig. Tænk, så bliver Solvej ved med ikke at lade mig tage afsted over til Felix og festen, fordi hun siger, at den der middag, de skal til, måske kan få familien over den kantsten, som den står ved lige nu, og jeg skal være hjemme og se efter Camilla og Famme, selvom jeg er lige ung nok til at være alene hjemme med en gammel dame og en pige med et svært sind, og vi regner med, at du sørger for, at Camilla tager sine piller, og far kom og nikkede, og så sagde han, Vigga, det er meget vigtigt, at du er helt sikker på, at hun får taget sine piller, at det er en aftale. Hun lytter ikke til andre end dig, når vi ikke er der, Vigga. Jeg sagde, at det har de sagt, og at det ikke er retfærdigt, at mit liv skal ødelægges, bare fordi de har fået en sindssyg datter, som de havde tænkt sig at beholde, og så blev far rigtig sur, og Solvej blandede sig og sagde, at nu var vi alle sammen nødt til at holde sammen mere end nogensinde, og om jeg troede, at det var for sjov, om jeg troede, at de syntes, det var morsomt, at skulle gøre alle de ting, de måtte gøre, og som de ikke ville fortælle os noget om, for så ville vi rigtig blive bange, men det er åbenbart det eneste, du forstår, Vigga, og jeg kan lige så godt sige dig, at du skal ikke regne med at komme til at fortsætte på akademiet efter nytår. Det er virkelig en svær situation, vi er i nu, og vi er nødt til at tage til det her for at se, om der er noget, man kan gøre, og du aner ikke, hvor vanskeligt det er at skulle bo her, og måske bliver han da nødt til at klippe hår igen, og så begyndte Solvej at græde, og far tog hende om skuldrene og bad mig om at tage mig sammen, og sagde, at livet var andet end at dalle rundt og spille rig, og det forstod jeg slet ikke, for de havde da ikke opdraget mig til andet, og det sagde jeg, og så sagde han, at jeg ikke skulle være fræk, og at jeg havde stuerest på ubestemt tid, og så gik de, og jeg rullede så meget øjne efter Solvej, at de næsten fik krampe, og så smadrede jeg en glasskål og en kop. Skyggerne står så tæt, at de ikke kan få vejret. Nej, nu har jeg gået igennem brand og mælk og gjort ting, som jeg ikke engang vil skrive i ekstra, Debbie, for at få fat i det her utrolige noget, og dine sider ville blomstre ud i monstre, hvis jeg skrev, hvad det er og hvordan det er gået til, og så vil nogle mennesker, som jeg efterhånden dårligt nok kender, tvinge mig til at holde det skønne nede bag en skæppe. Vigga siger nej nu, nej og er der nej.
Nu tager jeg afsted, og så skal jeg rigtig vise dem, hvor guld jeg er, og hvor dyr jeg kan være, så jeg kan redde mit sidste ansigt, og måske endda få dem til at føle sig så lidt værd, at de tænker, at jeg ikke engang gider tage med dem til Berg. Og igen undskyld, at jeg har revnet dit papir lidt. Mågen er kun i luften længe nok til, at den kan flyve. Det ville være smart, hvis man kunne have noget på huden, så man ikke blev helt bar, når man tog tøjet af. Ja, det er sådan noget, jeg tænker en gang imellem. Det er nok, fordi jeg har en stor intelligens indeni. Vigga Morgenstjernes dagbog, kapitel 22. Åh, Debbie, eller du er jo slet ikke Debbie. Jeg ved nærmest ikke, hvor jeg skal begynde. Alt er lavet forkert. Du er ikke en rigtig dagbog, bare nogle tilfældige stykker papir og en stor hvid konvolut, der har været en af fars sager i, men jeg er nødt til at skrive det hele ledet ud af mig på noget, for ellers er jeg bange for, at jeg kommer i en stor nedstemt sindstilstand. Jeg kan slet ikke skrive, hvor jeg er nu. Jeg får krampe bare af at tænke på det. Men det skal ud. Det skal alt sammen fortælles. Ja, jeg tog altså til den fest hos Felix, selvom jeg ikke måtte, for det er da meget mere vigtigst, at jeg viser dem alle sammen, hvor guld og inderst jeg er, og at de tager fejl andet, hvis de tror noget modsat. Måske det er sådan, de ulovlige har det, når de gør det, de gør, sådan at være fyldt med et stort tyrkist brus indeni. Det var bare slet ikke en fest, som jeg plejer at kende, for i stedet for at danse pænt og holde øje med hinanden og lave gode håndbevægelser og stå ordentligt, så sprang pigerne og drengene rundt som popcorn, og møblerne skraber og vælter og knaser, og det ser ud som om de alle sammen er oppe at slås i takt til musikken, der ikke har en takt, men halter og stopper og rykker som en maskine, der er i stykker, men bliver tvunget til at køre. Jeg blev en lille smule svimmel i hovedet, for lige til at begynde med kan jeg slet ikke kende nogen. Tøjet folk har på er laset og beskidt og hænger fra kroppene, og de glor alle sammen på mig, som om jeg er gået forkert, og især pigerne har ulet hår, og ikke en eneste ser misundeligt på den utrolige ting, jeg har med, og i et hjørne står en flok tynde drenge, der ligner strimlede middelbeviser og vrider sig med instrumenter i hænderne, og det er åbenbart dem, der laver støjen. Bag dem hænger et stykke stof, som nogen har malet ordene total tortur på, som om det er en trussel. Støjen, som de der drenge laver, får mit hoved til at føles, som om det er sænket ned i hvidt vand. Jeg prøver at spørge en af dem, jeg går med, hvad det hele er for noget, men hun vringer bare enorm storm, og så laver hun sådan en bevægelse med hovedet, så kinderne slasker, og det plasker ud af munden på hende med savl, og nogle af dem, der står ved siden af, ler og peger, og så kigger jeg, og så fik jeg øje på ham. Han står foran støjen, en ung, tynd fyr i helt sort tøj, der er alt for stort. Han lignede en hvid pind inde i en bølgende skygge. Det gav et stød i mig. Det er jo i Confessel. Han skreg over støjen bag ham. Håbene må dø. De skal høstes med tærsker, til jeg er helt tom. Og han råbte også, minderne rådner, og kærlighed er tykkere end blod. Men han lå, mens han gjorde det, som om han har det sjovt, og de tynde drenge bag ham grinede også, som om det hele bare var en leg. Der var noget, som faldt sammen ind i mig. Hvis han kan stå med de ord og se ud, som om de er en vittighed, så er alt, hvad han har skrevet, jo en løgn. Så har han løjet for mig. Han har det slet ikke dårligt i hjertet. Han leger bare, han har det skidt. Jeg blev helt mærkelig i hovedet, som om en masse bregner pludselig sprang ud deroppe. Jeg følte mig så dårligt behandlet, og gik ligesom i min egen verden væk og kom ind i en anden stue. Det var den med det største af de store klaverer, og der står Felix og vugger med en eller anden, og jeg prøver at lade være med at lægge mærke til det lille stik, det giver mellem hjertet og maven, og så ser jeg, at det er Irse, han står med, og så bliver stikket til en klap, der går lidt ned, og så står man og råber en smule, bare lidt, med ord, der ikke rigtig kan finde ud af at lyde rigtigt, og nogen løber forbi og råber normstorm, og slår en på skulderen, så øreringene ringler, og så er der mange, der griner, og så holder musikken op, og så vil man gerne væk, men lige der, hvor man vil hen og gå væk, der står næsten med sine øjne,
og råber, at man slet ikke er så dejlig, som man selv tror, og man siger, at hun ikke ved, hvad hun siger, og at hun nok skulle lade være med at drikke sådan noget stads, som man kan blive svimmel af, men hun råber højere, at der ikke er nogen, der kan lide mig, og det er lige meget, hvor meget nyt jeg køber, som det der, vringer hun og peger på mit utrolige, og så siger hun, at jeg tror, jeg er kejserinde og bare kan gøre, hvad der passer mig, og altid er ligeglad med, hvad andre har lyst til, og så er der nogen, der råber normstorm, og så er der nogen, der råber ned med Vigga, og det er næsten, og hun lyder som en sur kat, der lugter af øl. Næstens øjne føles ikke helt ad, men hendes ord kan sagtens komme ud af munden, selvom man ville ønske, at hendes tænder stod i vejen for alt det grimme, som hun står der og svejer med, og hun siger, at alle hader mig, og mine perfekte s'er og præcise t'er og håndbevægelser og dumme lange hår, som jeg er så glad for, at det er pinligt, og at jeg er pinlig, og at ingen kan lide mig nogen steder, og at det er latterligt, at jeg har troet, vi vil have dig med til Berg. Tænk, at du har troet så højt om mig selv, og vi har grinet af dig, for du er bare et lår og en filet, og det er dig og ikke os, der er noget i vejen med, og omkring os står alle dem, jeg går med, og dem, jeg ikke går med, og de, der kender dem, jeg ikke går med, og nogle af dem, jeg engang gik med, og hvis deres smil og åbne grin var gas i en luftballon, så ville den løfte sig, og hele huset med klaver og kælder og digter og støj og det hele. Og så kommer Irse, og de flytter sig for Irse, så Irse kan lægge en hånd på Næstens skulder, og så begynder Næsten at græde og lægger hovedet ind til Irse, og Irse står der og opfører sig, som om hun er en dronning, der bestemmer over alle, mens hun klapper Næsten på håret, sådan som Gunvarea engang gjorde det, da jeg var meget ked, og siger til mig, at det nok er bedst, at jeg går nu, og jeg sværger, at de andre alle sammen bukkede og så ud, som om der var noget at beundre. Man fik det, som om man skulle til at kaste op. Det var som om man blev strammet ind i klisterbånd, det der klare noget, som vi brugte i formning, da man var lille, og som lugtede underligt og altid foldede sig sammen, så det man klistrede blev grimt, og man kunne ikke få vejret. Man var ved at falde tilbage, så man vakler bagud, og de andre blev mindre. De fyldte mindre i det, man kunne se, og båndene blev løse, som om de havde tabt deres klister. Ude i festen pinte de stadig maskinen. Ikon råbte, skreg, I skrabber som skader, der skider og pletter, jeres hoveder er fyldte med lort og lametta. Og publikum skreg tilbage om og om igen, som om de var sindssyge brølende børn, mens de hoppede vildt mellem hinanden. Vi skrabber som skader, der skider og pletter. Man kunne ikke lade være med at se på dem, man plejede at gå med, som kom frem, og der stod smilende Ikon, sådan en falsk digter, men man kom længere og længere væk, og nogle drenge kom løbende forbi med røde hoveder og råbte lametta lige ind i hovedet på en, og kvalmen blev mindre, og så var det kun nogle skygger, som man lige så godt aldrig kunne have kendt, og jo længere væk man kom fra Felix' hus, desto bedre fik man det, indtil det hele og næsten blev så lille, at hun og det hele bare var en lille utydelig klat, som lige så godt kunne være et punktum efter en dårlig sætning. Det regnede småt, som om luften vævede et stof af bittesmå vandperler, man skulle gå igennem. Jeg lagde hovedet tilbage, men det fik mig ikke til at føle mig mere værd. Der lugtede af metal og våd vej. Jeg vendte ryggen til bugten og gik op mod bakkerne. Der var slet ingen, der lagde mærke til mit utrolige. Ej, jeg kan ikke skrive mere nu. Tårerne har blødt papiret ud til pyt, og jeg er helt opslugt af alt det gråd, jeg har fået ind i kroppen. Farvel for nu, DB2, eller hvem du så end er. Vigga Morgenstjernes dagbog, kapitel 23. Nå, DB2. Månen lyser i hak i aften. Skyerne danser omkring og forbi den, og dens blege lys glimter i alle mine tårer, og det må være vældig kønt at se på. Der er gået et par dage. I morgen er det højhyggeaftensdag. Jeg kan næsten ikke skrive, hvor vi er, det er så pinligt. Eller hvad der er sket. Du tror, det er løgne. Men alt det er en lille ting, når jeg tænker på, hvor stor en tragedie, som tårner sig hen over alting, og det er nærmest umuligt at trække vejret uden at få tårer i munden. Og derfor må jeg fortælle det hele, for det er som om, jeg er fyldt med sure bolsjer, især de gule, og dem kan jeg ikke engang lide.
Efter det hos Felix gik jeg langsomt tid ihjel af de snoede veje, som fører op i bakkerne, mens jeg prøvede at få tankerne til at holde op med at flyve rundt i hovedet som oprindiske ildfluer. Men så fik jeg øje på et skær i mørket, og da jeg kom tættere på, hørte jeg, at ved siden af det hang sirener og blink og sang i luften, og da jeg kom helt op på bakken, kunne jeg se, at der stod en ild i mørket, som næsten sved undersiden af skyerne, der må have været ovenover, for det regnede stadig fint, og så stod jeg foran Fammes hus, og der var mænd med slanger og andre uden slanger, men med øjne, der kunne glo og pege, og derovre fik jeg øje på Camilla, der stod med et tæppe over skuldrene og hovedet på skrå, og et mærkeligt smil trukket hen over hendes ansigt, som en streg et barn kunne have lavet i trods tværs over papiret. Man gik hen og spurgte hende, hvad hun havde gjort, men hun pegede bare og sagde Famme, og man kiggede efter derinde, hvor det brændte, og det var ikke til at se, om Famme var en sort pind, eller om der var stille, så hendes hænder ikke længere kunne gribe hverken mig eller Serut. Så kom en lille brændende bold farende frem af branden, som om ilden havde spyttet en melonkerne ud, og den sagde skviv, skviv, og så var den væk, og der var sirener og flammer og Camillas øjne tilbage, og man kunne ikke finde sit ansigt, det var helt tabt. Så regnede det ned over mig med voksne spørgsmål, men det var ikke nok til, at ilden gik ud, og så kom far Solvej, sådan som der nogle gange kommer nogen i drømmen, uden at det giver nogen mening, at de pludselig er der, og deres ansigter lyste i skæret for Fammes hus, der bare blev ved med at brænde, for oprindeligt træ kan både knirke og flamme, og far så på mig, som om jeg havde lavet toilet i hans sko, som om det er min skyld. Jeg er bare et barn og skal da ikke passe på en storesøster, når hun er syg med ild og vild med brand, og ikke til at styre på en tændstik. Han råbte op om midler og arv og fandt på grimme ord om Famme, sin egen farmor, mens han hev sig i håret og tog sig til brystet, så Solvej måtte få ham ned på knæ, og så kom nogle brandfolk og lagde tæpper på dem også. Nu sidder vi alle sammen her i noget, der hedder Pensionat Miserabelle, helt nede ved Marven Mise, og drengene havde godt nok ret i, at det er det uslarendste sted i Vang og sikkert i verden. Hvert sekund lugter billigt. Jeg forstår ikke, hvad vi skal her, men far siger, at ingen må vide, hvor vi er, hverken konjunkturerne eller andre, og at det her er det sidste sted, nogen vil lede, og så bliver Solvej bleg, når han taler om det, og far vil stadig ikke se på mig. Jeg lugter af røg, og jeg har ikke været i bad i flere dage, for badeværelset er simpelthen for billigt. Far tror, han har det hårdt, men alle ordene, jeg skrev i Debbie, er brændt. Alt det, jeg har fortalt og fået ondt i fingrene af, ejer ilden nu, og mine smukke digte kommer ingen til at læse, selv ikke flammerne forstod dem, for de er urblinde. Far bliver ved med at skælde ud på alt og alle, og Solvej er bare hvid i hovedet og lader som om hendes underlæbe ikke sidrer, og fru Skyld står tungt bag mig og ånder mig i nakken og tager mig i håret og prøver at få mig til at skamme mig, og det er som om jeg ligger inde i en sok, der lugter. Men Camilla siger ikke noget, hun smiler bare lykkeligt til mig nu og da, som et barn, der har fået den bedste højhyggegave nogensinde, for selvom hun er helt meget på temmelig mediciner nu, så ved hun nok, hvem hun kan takke for at have oplevet lidt mere end en bunke rygende tændstikker eller en vasketøjskurv i brand. Vigga Morgenstjernes dagbog, kapitel 24. Kære Debbie 2, så blev det højhygge aften, den værste, jeg nogensinde har haft. Suk. Alle de andre er på Berg nu. Åh, Berg, hvor luften er så klar, og sneen glitrer, og solen springer i stellene til de dyre solbriller. Nu løber de på deres lykkelige bare fødder over de tykke tæpper i hotelgangene, mens deres munde ler på læber, der glinser af bjergpomade og latter, og de hopper i sengene og kaster med puder og er til, og har travlt med at have glemt mig. Næsten og Irse og Felix og Ryan og ham med næsen, hende med øjnebrynene, ham der altid slæber på fødderne, søstrene, hende med det slaskede hår, ham der altid sveder, hende med de skæve tænder og hende med øjet,
ham der hoster sjovt, og den tykke, og hende der altid ler for højt, og alle de andre, selv hende med arret, og ham der altid er grim med glad, men ikke mig. Jeg sidder bare her og glor ud på regnen af silen og mørket, der lige har taget fat i lyset og lagt det ned, så man næsten ikke længere kan se møgbjerget Marvin Mise, der står et sted derude. Ja, her. Jeg ved ikke, hvad dem jeg plejer at gå med tror, for jeg må jo ikke sige noget til nogen. Måske de tror, jeg er død, og det er de alle sammen bare helt ligeglade med. Far sidder i skjorteærmer og krasser sig i håret, mens han mumler over sine papirer, og Solvej ligger med en sovemaske over øjnene. Hun ligner en streg under dynen. Camilla hænger og savler i en stol og ligner en lang krusedulle. Vi har ikke engang et højhyggetræ eller gaver. Og nu kommer det så, det værste, tragedien, som jeg ikke har turet fortælle om før. Nu buler jeg igen papiret med mine tårer. Altså, det er håret. Det er så forfærdeligt. Det er ikke bare sådan en smule, som der nogle gange sidder i børsten, hvis jeg har været lidt sur eller noget, men store totter, som laver enorme tomme huller i mit hoved. Jeg er næsten ikke en vika mere. Solvej siger, at det nok skal vokse ud igen, og at det bare er stress, men det er jeg da ligeglad med. Mit hår, Dep2, mit hår. Jeg er nødt til at klippe det helt af, for jeg ligner en af dem, der har det værre end Camilla. Hvis jeg havde en kat, så gjorde jeg selvmord på den. Nu sidder jeg her og kigger på dine hvide sider, Dep2, midt i mit livs ledhed. Og pludselig ved jeg, hvad jeg skal gøre. Det er som om en tyrkis engel trådte lige igennem mig og lagde en masse vedalthed ved min væltede piedestal. Det er bedre at være ingenting, for ingenting kan komme ind over alt, men når man er noget, så støder man altid ind i noget og slår sig. Ja, jeg vil slet ikke være noget. Ikke engang et fnug i fremtiden. Jeg vil være ukendt og alene, og ingen skal kende mit navn, ikke engang mig selv. Jeg vil glemme alt om mig og synke over i skyggerne. Jeg vil ikke have Solvej, eller far, eller familie, eller venner, eller et sted at bo. Jeg vil være så let, at tiden ikke kan finde mig. Jeg vil være mindre end den mindste ting, som dem, der går og tænker over den slags, siger, det hele er lavet af. Jeg vil være et nul og gå rundt og gøre ingenting, og fylde så lidt, at luften ikke behøver at flytte sig for at gøre plads til mig. Jeg vil ikke have publikum eller nogen, der lytter. Jeg vil ikke have brug for en stol eller sko. Jeg vil bare være det skind, jeg har mine knogler i, og jeg vil holde op med at være god til noget, for så er man noget, og jeg vil glemme alt det, jeg har lært, både vangsk og blokfløjtegreb, og hvordan man stiller sig, så man ser godt ud i lyset. Det er slut. Jeg har ikke brug for nogen, hverken tårer eller lyden, når jeg ler. Jeg vil være stille som en lille stikbrun mus, og bare nøjes med at lytte til mit hår blive skaldet, og mærke mine ben vokse, og ikke have nogen mening om det overhovedet. Og så vil jeg holde op med at skrive og lave en historie ud af noget, for det hele er alligevel bare tanker og larm om ingenting.